kombination, som vores komité har udvalgt, måske har vi lavet sig det slange af for Jyske. Jeg forstår sådan, at centralt for det her, der står tekst fra slutningen af hendes objektive logik, så jeg vil sige den første del af hans logik, som hedder virkelighed, og som helt selv sagde, at det sværeste i hele logikken. Jeg skal også sige om forholdet mellem Poul og mig, at for lige på altid har været et hestehoved for mig distinguerethed og kvalitet. Han var ældre studerende, da jeg begyndte. Han blev lige hurtigt færdig. Han har også været min lærer i kurser. Jeg har været til eksamen hos Poul, det tror jeg bestemt ikke. Men derhen har vi også været sådan en slags kolleger. Jeg er dog en inferiør rolle, og det er nu så i dag også sådan, at ligesom i kølingsspillet, der er nogen, som sådan går foran og fejrer banen, ikke? Så vil jeg gå forud og fejre banen, og så kommer Poul som den, der sådan ligesom kan trille de helt tunge kugler. Det er vores rollefordeling. Altså, jeg indleder, og så vil I møde så tænkningen, der tænker sig selv, i hvert fald gennem Poul. Men jeg har alligevel lavet mig så meget afficeret af det emne, som vi har, og det har noget med logik at gøre, så at jeg faktisk vil sige lidt om logik på scenen. Og det gør jeg så dels på sådan en lidt historisk manér, det er jo klassisk for indledning, og dels ved at holde mig til nogle relativt indledende tekster i ens logik, og dels vil jeg så også vigtigt på den vej meget listigt forføre mig hen til noget, som jeg har lidt mere forstand på. Og så vender vi så tilbage til noget, jeg ikke har så meget forstand på. Men det skal ligesom være omkring. Så det første punkt, jeg begynder med, det handler om, der er en helt lille punkter, som de stykker og der omkring, ikke? Så jeg håber, vi når nogen af dem. Det er, at hvis man, altså det handler om, det er sådan set, at hens logik, den fortsætter tysk, også kaldet transcendental idealisme. Altså, hvis man læser fortællingen til den første udgave af Wissenschaft der Logik, så er der ikke nogen tvivl om, at Hegel bekender sig til tysk idealisme. Kants kopernikanske vending, har imidlertid hidtil skrevet han i den første paragraf, eller første afsnit, uden betydning for logikken. Derfor har man heller ikke kunne rekonstruere metafysikken, den er gået tabt, fortsætter han. Logikken er bevaret i sin tidligere udvendige form, den er ikke blevet omformet, mens derimod, som han siger, meget patetisk, åndens substantielle form er blevet omgestaltet. Kantiansk. Ikke kantianer, men der er altså nogen, der ikke er kantianere. De vender sig imod de nye subjektive principper hos Kant, mens de gerne tager og bruger Kants resultater med hensyn til emner som Gud og verden. Mens omvendt den anden parti, idealisterne, det er altså de rigtige kantianere efter Hegels begreber, de vender sig og de hævder de nye principper intenst, men de mangler, siger han, stadigvæk for at blive videnskabelig en konkretisering, som går ud over formalismen. Det er også et hak til Schellings tilhængere. Og så siger han meget sådan, overordnet logikken, den er den enige metafysik, den skal grundlægges forfra eller på ny, og den skal være en begrebslogik. Det må vi tage til os. Det var forsætning til første udgave. Forsætning til anden udgave, den fortsætter her, nemlig at Wissenschaft der Logik må være undskyldt sin mangelfulde darstilling, fremstillingsform, på grund af den hidtidige metafysik og logiks udvendige karakterer. Tankeformer er efter hens opfattelse nemlig ikke noget, vi har og som tjener os som redskab,
Og tankerne, de skal ikke være en, som man siger, en skillende midte mellem os og sagerne, altså mellem os og das Ding an sich. Det skal de. Tankbestemmelserne, de er ikke en ydre form. Forestillingen om dem som blotte former, mange af jer har formelt logik og så videre, blotte former, det gør de uegnet til en erkendelse af det uendelige, siger han, også ret kritisk, er sandheden. Ja, logikken den har nemlig et indhold, en genstand, nemlig begrebet, hvis bestemthed selv, siger han, er en tanke eller en begrebsbestemmelse. Jeg slutter med den her anden fortale. Jeg siger, at jeg finder det tilstrækkeligt til at dokumentere ens tilhør til den tyske idealisme. Så er der heller ikke nogen, der vil bevægte. Men det kan dog give anledning til at spørge, hvad det er for en slags tysk idealist helt er. Ja, hvad tysk idealisme i det hele taget er. Så, det er ligesom andet afsnit. Hvad er tysk idealisme? Hvad kan tysk idealist? Ja, det var han på en måde, men Kant selv forsøgte med sine distinktioner, eller hvis man er mere uvenlig, med sine dualismer, at hæve sig op over partierne. Han er på den ene side transcendental idealist, det betyder altså, at han hævder, at grundsætninger, former og forstandsbegreber, de er en garant for en objektivitet, der er karakteriseret ved almengyldighed og nødvendighed, men som endnu ikke, eller, men den er ikke, den objektivitet er ikke identisk med det, han kender tingene i sig selv. Og udover at være transcendental idealist, så er han sandelig også empirisk realist, fordi vores erfaringsverden ikke er et skin, selvom den er en fremtrædelse af hvad for noget, der stemmer han sig. Så meget om Kant, men tysk idealisme i en snævere betydning begynder vi, og som et parti kunne man sige, i modsætning til en realisme, en kantiansk realisme, den begynder vi at kunne øjne i det øjeblik, tænker som Reinhold begynder at ville systematisere, så dukker der pludselig alle mulige problemer op i Kants filosofi. Altså, hvor har han de mange kaniner fra, som han hiver op af hatten? For eksempel evner, kategorier, flere forskellige slags fornufter, både teoretisk og praktisk, og så endelig den her vemmelige Ding an sich. Hvis funktionen bliver meget svært at forstå, og i hvert fald svært at acceptere, hvis man netop er idealist. Der må en enhedsløsning til, og manden for at give det endnu, var jo han godt lige fikte, og den løsning, han kom med, det var en tysk transcendental idealisme, i modsætning til en realisme. Men netop dette er jo så, i forhold til Kants ophøjede position, hævet over partierne, det er en partidelen, som pludselig giver behov for indledninger og anledning til forsøg på en idealistisk rekonstruktion af den konkurrerende realistiske position. Men fik det siger, så i mærket, så er der altså nogle mennesker her i verden, som hellere vil opfatte sig som et stykke lava på månen, end som et jeg. Det er rigtig lidt godt. Fiktes løsning bestod i sin kerne i at lade bevidstheden og dens bestemte genstand opstår ud fra en grundlæggende, ubegrænset aktivitet, som selv begrænser sig ved at modstille sig sig selv. Det er ikke er mindre vigtigt, men at man tænker sig, at hos Fichte på en eller anden måde, der er, at jeg som har en aktivitet, så den går i princippet i uendelig. Men denne jegs aktivitet kan så også ligesom modstille sig selv, sådan at der sker, kan man sige, et sammenstød, sådan at noget bliver reflekteret til jeg, og dermed kan blive bevidst. Der er mange tekniske detaljer, men altså tanken er, altså, at hele vores bevidstheds kvalitative beskaffenhed, det er ikke noget, som beror på en eller anden ting uden for os selv, men det beror på disse her grundlæggende aktiviteter. Det, der er vigtigt i vores sammenhæng med helt, det er, at den position indebærer, at der er noget, som går forud for bevidsthed og tanke. Altså, der er nogle aktiviteter før. Jeg bliver noget bestemt, og kan erkende noget bestemt. Og det er hos den aktivistiske Fichte noget, han kalder en Tathandlung. Så kan jeg altså ikke ligesom fordoblet aktiviteten her.
mens det hos den lidt yngre og mere kontemplative sjældning, så er det det absolute. Det skal vi definere. Og med tiden, hvor denne problemstilling skærpes hos dem begge to, så er det, hvad sjældent kalder, das unvordenkliche sein. Das unvordenkliche sein, en mere, end man ikke kan tænke sig frem til. Og så er det, man næsten kunne spørge, hvem var det så, der lige sagde, den er en sig, ikke? Altså, vi er på en eller anden måde blevet kastet godt tilbage. Jeg kommer nu til Hegel, fordi Hegel har en begyndelse med tænkningen. Altså, han søger undslippe den her situation med en ikke-tænkelig forudsætning. Ved at begynde ikke med handling, men med tænkningen. Sådan set, I et her med en kritik af tænkningen, som den forelå. Så må vi måske lige kigge på, hvordan Hegel begyndte sit offentlige virke. Det begyndte som kritiker, som en slags filosofisk litteraturkritiker af Kant med foragt kaldte bøger og systemer. Men kritikken den sker hos Hegel ud fra en bestemt opfattelse af filosofi. Filosofi er fornuftens selverkendelse. Den videnskabelige tænkning skal give erkendelse af det, der for den naturlige tænkning kun er bekendt, siger han. Altså, erkendelse er noget, der ikke kun er bekendt, siger han i Videnskab der Logik, anden foretale, tredje afsnit. I sin tid i Jena, det var efter, at han havde arvet sin far og kommet lidt til penge, og ikke behøvede at være husholdmester mere, fra 1801 til 1806, så førte det til et tidsskrift, som helt sammen med Schinden udgav fra året 1802 af regnen, som hed Kritische Journal der Philosophie. Det var altså et kritiktidsskrift. Men et kritiktidsskrift, som i hvert fald i helt tilfælde hviler på en forudsætning, nemlig den, at fornuften kun er én, og der derfor kun er én filosofi. Man kan sige, en sand filosofi. Men hvad så med de mange bøger og systemer? Ja, det er jo netop, dem, der skal undersøges for, hvad de er. I helt sprogbrug, så er de refleksionsfilosofier. Og det betyder, i den snævre sammenhæng med helt, det betyder reflekser. De er afspejlinger af den sande filosofi. Men de er netop kun en refleksion. Altså, hvis vi nu antager, at filosofien er en, eller fornuften selverkendelse, ja, så er der altså ligesom nogle perspektiver på den, som nogle reflekser i forhold til den. Og det fører mig så til næste lille opskrift, refleksion og spekulation. Refleksion versus spekulation. Altså, refleksionen, den er karakteriseret ved en endelighed, eller ved en, som helt kalder det, en forstandstænkning, som betragter grænser som uopløselige. For eksempel grænser mellem subjekt og objekt, mellem endelighed og uendelighed, mellem enhed og mangfoldighed. Det sidste er et antikt eksempel, som Hegel var meget optaget af. Gå tilbage til Iliaden, Parmenides og videre diskuteret hos tænkere som Zenon og Gorgias. Sofisten Gorgias. Altså, refleksion karakteriserer denne her endelige forstandstænkning og ikke spekulation. Det er altså refleksioner og ikke spejlet selv. Spekulationen, den er nemlig, og det er helt så originale begreber og modstillinger her, sjældent har den ikke i samme omfang. Spekulationen, den karakteriserer ved at vide, hvordan disse modsætninger kommer frem, og hvordan de opløses, altså kunne løbe sig op over dem. Det fører så til problemet med at indlede. Altså man kan sige, i Jena bliver det, han skriver ikke bare kritiske skrifter, men så må sige, Jena, han skriver også og prøver på at lave sin eget system, sine egne værker, og der bliver det logikens opgave, det ved vi mest fra en hel biograf, som hedder Karl Rosenkrantz, det bliver opgaven at destruere refleksionens endelighed eller forstandstænkningen og at indlede. Man kommer altså gennem en kritik, så skal man altså indlede til spekulationen eller til fornuftstænkningen. Altså, hvis man bruger sådan noget helt lingo, at opgive modsætningerne ved at
klargøre sammenhængen mellem ud fra et højere standpunkt. Ikke? Altså, hvis vi nu har forskellige perspektiver, så kan de jo sagtens stride mod hinanden, men hvis vi ligesom kan løfte blikket op, så kan vi se, at de opfatter som hinanden modstridende ting og fuldstændig forskellige, at de kunne godt mere en del af den her større helhed. I 1845 indskrev helt et manuskript, som delvis er bevaret, som hedder Logik, Metafysik und Naturfilosofi. Logik, Metafysik und Naturfilosofi. Det findes i samlet værker, bind 7. Og som vi ved lidt mere om, end bare referater hos Rosenkrantz, nemlig at for enhver kategori, som forstanden eller refleksionen betragtes som noget endeligt, så skal det vises, at den kan være uendelig. Det betyder altså, at metafysikken bliver her for helt til, ved siden af logikken, en systemdel, som skal sikre det spekulative standpunkts mulighed og lægge grunden for en fornuftig opfattelse af virkeligheden. Altså, kan man sige, i forhold til de her projekt med kritik, så skal den altså ligesom sikre, at man har det rigtige udgangspunkt, og det er artikuleret, og den skal sikre de kriterier, ud fra hvilke afvigende synspunkter kan bedømmes. Altså, vi har ligesom et negativt projekt kritiserer, og vi har et positivt projekt finder, hvad er det, der er det så, det drejer sig om. Vi er formentlig så sjældent inspireret, som egentlig nogensinde har været, men ellers kan man sige, at det her manuskript, det bliver i høj grad helt eget præg, det handler om tankebestemmelser. Og indholdsmæssigt, der er opdelingen mellem logik og metafysik, den er stærkt på vej til helt senere logik, videnskabelig logik, som har en opdeling i en objektiv logik og en subjektiv logik. Og ydermere kan man sige, at 1804-5 logikken, den indeholder et stort afsnit, som stærkt minder om det afsnit om de virkelige karakter i videnskabelig logik, som Paul om lidt vil udlægge. Og hermed har jeg så også sagt, at hvis man skulle have en speciale inden for det her sted, så er der måske noget at gøre ved at sammenligne disse to tekster. I 1805-6, nu kommer til et nyt emne, nemlig Hegels fænomenologi, der sker nybrud i Hegels tænkning, nemlig at tanken om indledning, den adskilles fra logikken og kombineres med hans kritikbegreb og med anerkendelse af antik skeptiske indvendinger mod det, han kalder dogmatisme. Og det, jeg taler om, det er bogen Fænomenologiens Geistes fra 1807. Den bog er et forsøg på at løse, et forsøg på at løse et metafysisk problem, nemlig hvordan kan den endelige forestillende bevidsthed, der kun kan objektivere, hvordan kan den tematisere det absolute, endda noget absolut, som er forstået, som det hele kalder ånd, og som jeg ikke skal prøve at forklare. Og der får vi så et projekt, som, om jeg så må sige, skal være en stige til at komme til den endelige sandhed. Det beror på, at det er altså min udlægning af det, at der er nogle forskellige positioner, som foreligger i kulturen, og som man bruger til at forstå sin situation med, eller forstå noget om erkendelse, eller samfundet, eller hvad det nu er mere. De foreligger på den anden måde mere og mindre spredt, men det bygger så en slags teater op, hvor han taler om bevidsthedsgestalt, og en slags figurer, som ligesom kommer ind på scenen, og når de kommer ind på scenen, altså i Hegels fremstilling, så bliver de tvunget til at artikulere sig på en bestemt måde, nemlig som en viden om en genstand, og også på en eller anden måde med en slags forklaring på, hvorfor de har, som denne bestemte viden, har en sikker og sand viden om denne bestemte genstand. Altså, en sådan bevidsthedsgestalt, den kommer tumlende ind på scenen i Hegels fremstilling, ikke? Og så råber den højt og siger, jeg har sandhed, osv. Men den tvinges til at artikulere sig så meget, så at den lynhurtigt kan komme ud i nogle selvmodsigelser, sådan at man kan se dens begrundelse, som måske ikke holder stik. Kom udefra. Så sidder vi
det vil sige hel og hans læser, men nok mest hel selv, så sidder vi ude på tilskuerpladserne og kan ligesom sige, at ja, hvis vi nu tænker over, hvad der skete i denne her kapitel, så var det egentlig det, så vi må nok sige, at de ting, som ikke holdt stik, de skal nok nærmere forstås på en anden måde. Og så er man altså lige klar til at formulere en ramme for en ny position, som så kan komme springe ind og udfylde den ramme, som helt kommer med. Sådan går det ellers 8 kapitler igennem bogen, indtil vi kommer hen til slutningen, hvor en nok med snyd af en eller anden slags, ligesom får, tager det alle trit med her, ikke? Kan ligesom gøre det til en vældig stor krise med hele denne her modstil mellem viden og genstand. Og så benytter sig af et trick. Jeg kan nemlig sige, at denne her undersøgelse, som hele laver, en slags, ja, det er en slags undersøgelse af vores erkendelse. Jeg vil dog kalde det erkendelsesteoretisk undersøgelse. Men det er en undersøgelse af erkendelse, som drejer sig om, om jeg så må sige, forskellen på nødvendige og tilstrækkelige betingelser for rationalitet. Og i det øjeblik, vi har uddraget et resultat af en undersøgelse, ja, så har vi ligesom nogle betingelser, som næste position skal opfylde. Men det er jo ikke sikkert, at den kan opfylde disse ting. Det er ikke sikkert, at vores betingelser har været tilstrækkelige. Men vi kan hen ad vejen, vi som sidder herude, vi kan efterhånden sammendrage resultater, vi kan omfortolke, og vi kan omfortolke sådan set på en måde, som et eller andet sted er legitimeret i den undersøgelse, som er skrevet frem. Man kan så diskutere, ikke, om den undersøgelse skrevet frem, sådan som den burde skrevet frem. Ikke? Men vi har i hvert fald denne mulighed for at stige tilbage og omfortolke. Og det helt, altså gør hen ad vejen, det er, at begrebet om genstanden bliver rigere og rigere. Begrebet om viden eller bevidsthed om den genstand bliver rigere og rigere. Sådan, at vi, når vi er kommet hen til sidste kapitel, så har vi begrebet om det hele i begge positioner. Vi har nemlig, at vores viden er gejst, som har bevidsthed om gejst. Og det er totalt begrebet. Det er ikke det ene, vi er på begge sider. Og netop denne position, hævder helt, der ikke kan ligesom suppleres op, den er en totalitet, som ligesom ikke kan udfordres af skeptiske argumenter, som altid går ud på, at du kommer med en hævdelse og tager din af. Og hvis jeg så gerne vil være en fri mand i forhold til din påstand, din dogmatiske påstand, så prøver jeg på at sige, at man lige så godt og ud fra samme begrundelser kan sige ikke af. Det betyder ikke, at jeg skal gå ind for ikke af og sige, at det er det rigtige synspunkt, men jeg er altså en god skeptiker. Jeg kan som fri mand spacere imellem disse her to hinanden udbalancerende poler. Jeg sagde før, at det var en slags undersøgelse af erkendelsen, når man skrider fremad. Helt har et titelblad, som hedder Wissenschaft von der Erfahrung des Bewusstseins. Videnskaben om bevidsthedens erfaring, men han har altså også lavet sin titelblad, som hedder Phenomenologie des Geistes. Det betyder altså, at vi ud fra den sidste position her kan omfortolke alt det, vi har set tidligere, som åndens måde at gestalte sig selv på. Og vi er altså nået frem til et resultat med hensyn til det her med indledningen til det absolute, som vi ikke kunne række, nemlig her det absolute. Det kan kun tematiseres ved, at det tematiserer sig selv. Det er min tematisering af det. Det har helt en meget smuk formulering for, hvis man ikke skal have andre helt citere, så er det ikke, man skal have. Das selbst führt das Leben des absoluten Geistes durch. Selvet gennemfører den absolute Gods liv. Det lader jeg bare stå. Det er fint.
Problemet er vedrørende forhold mellem fenomenologien og logikken. Ja, der er et problem, som er optaget forskerne meget, og er fuldstændig urettet, tror jeg. Det er det, man meget tit har sagt, at logikken kunne se, hvad grunddisciplinen som alt muligt andet skal forstås ud fra, og derfor så må Hegels fenomenologi også bygge på en indbygget logik, som det skal måles i forhold til. Og de synspunkter har det rigtig ved sig, at helt sådan bruger nogle logiske ting for at udrede komplekse ting og få sat maskineriet i gang lige så pist. Men det er måske ligesom med Descartes meditationer, hvor man heller ikke er en logisk fremadskrid, men hos Descartes er jo det der med, at motoren er, hvad kan vi tvivle om? Hvis vi når til et punkt, hvor det er noget, vi ikke kan tvivle om, okay, så fint, så må vi ikke være hjemme. Det er ikke det samme måde at se, han ruller maskinen frem. Jeg ser ikke nogen grund til, at denne her maskine forudsætter en logik, men man kan sige, at der kan tolkes bagefter på, at der er noget sådan i svaret. Men det er ikke det, der er det egentlig for, om problemet mellem, eller mine problemer for mellem logikken og videnskab er logik. Det problem, der er, det er simpelthen det, at logikken hos Hegel har behov for en indledning med logikken, og på den anden side, at logikken begynder selv på ny. Jeg skal citere fra hans indledning, en tekst i videnskabsdialogen, der hedder Allgemeiner Begriff der Logik, der er ikke citat, men det er en parafrase. Han siger, at den logiske videnskab, den behøver en absolut begyndelse ved sagen selv. Logikken kan ikke, som andre videnskaber, forudsætte refleksionsover og tankelove, i det disse angivelsen af den videnskabelige metode, selve begrebet om videnskab og begrebet om den begrebelige tænkning, de hører med til logikkens eget indhold og først fremrøjens i dens forløb. Det gør altså, at fenomenologiens guides får en underlig dobbeltposition. Logikken har brug for, at man har de rigtige forestillinger om, hvad logik er, og dels så må den begynde selv. Og man kan sige, hvad er det, man skal væk fra? Altså, man skal væk fra, at det hidtidige begreb, siger han i samme tekst, det hidtidige begreb med logik, som betoner en adskillelse mellem erkendelsens indhold og dens form. Altså, man regner med, at stoffet er noget færdigt og givet, og formen den er udvendig og tom. Og man regner med, at objektet, det er når man ikke er blevet kantianer, det er primært frem for tænkningen. Og hvis man begynder så at adskille genstand og tænkningen som to forskellige sfære, ja, så ender man lidt i, at tænkningen slet ikke kommer ud over rampen. Den er alene noget, som man gør med selvbevidsthed, mens genstanden den forbliver en eller anden, der er transcendent, altså en ting i sig selv. Det betyder, at der skal ryddes op, og der findes en ny forståelse af tænkningen. Det har fenomenologien leveret, at de skal videnskabe der logik, videnskabsdialogen, også leverer på sin måde. Det vil sige på den logiske videnskabs egen måde. Nu er der i Hegels logiks begyndelse en meget fin tekst, som hedder Womit muss der Anfang der Wissenschaft gemacht werden? Hvordan må videnskabens begyndelse laves? En stor refleksion over problemet med at begynde. Og deri, måske en af de bedste tekster, han har skrevet, og deri skriver han så, logikken forudsætter fenomenologiens geistes resultat, nemlig, jeg citerer den, de idé, altså regnes vissen, ideen som ren viden, afsnit 5 i den tekst. Det giver os nogle problemer. Hvad er ideen i den her sammenhæng? Det er en vanskelig ting, som man kan sige, hele videnskabsdialogen bliver med til at udvikle. Og så er der lige det vilde, jeg ved ikke om I har bemærket det, men jeg har bemærket det. Der står intet om ideen i slutningen af Hegels fenomenologiske geistes. Jeg tror ikke, han bruger det ord. Det er noget, I har ligesom tolket det. Hvorfor er det så mundt det? Det kunne man måske sige, at det er fordi, at ved begrebet idé, der forstår helt en slags konkurrence mellem
realitet og begreb. Altså med idé forstår jeg lidt konkurrence mellem idé og realitet. Og det har, så mange, mange ting ved sig blandt andet, fordi at det har vist sig i den diskussion, at begrebet også hos ham har en slags, normativ karakter og så videre. Men i hvert fald, ordet idé er tanken om, at idé og realitet hænger sammen. Og der er pointen så måske den, at hans system, om jeg så må sige, det er jo ikke bare hans videnskabs der logik eller hans logik, men det er også en naturfilosofi, og det er også en, det, han kender en åndsfilosofi, som indeholder, kan man sige, psykologiske og praktisk filosofiske emner, og som så ender med noget, han kalder, kalder den absolute bånd, som er, religion, kunst og filosofi. Der er så mange ting i det her, og jeg tror, altså nu populariserer jeg lidt, men Poul vil ligesom tage den op senere hen, ikke? En han er en slags platoniker. Altså, en platoniker forstået på den måde, at han i logikken, der opererer han altså med den logiske sfære af begreber. Det er begreber, som i en eller anden forstand inden for tænkningen, man kan sige, man kan sidde i sin lænestol og udtænke sammenhænge og så videre. Mens man, når man taler om begreber i naturfilosofien, ja, så har man gør med noget meget, meget mere kompliceret, hvor kan man sige, det ikke er det ene begreb, der implicerer det andet, men hvor nogle af de begreber, som vi har om naturen, de på en eller anden måde hænger sammen. Det drejer sig om begreber som tid og rum og den slags. Hænger de ikke sammen? Ja, det mener jo senere en mand, der hedder Einstein. Til at det helt var nogen Einstein, men altså, man kan sige, at vi var lidt på samme spor, ikke? Der, hvis man går ved af teknologi, så er det noget som vores erkendelse af biologiske væsener, jamen de har ikke noget andet at gøre med et artsforhold. Altså, det enkelte individ er i en eller anden forstand en repræsentant for arten. Arten er det overgribende, den har sit liv igennem generationernes liv. Men den er på en måde usynlig og kommer kun til synlig i det ene. Det er alt sammen emner, som man kan diskutere, men det er naturligvis naturfilosofi. Det går altså også ud på ligesom at sige, at forekomsterne i virkeligheden har nogle forskellige niveauer. Altså det, der er interessant at sige om et dyr, er ikke det samme som det, der er interessant at sige. Altså, der er nogle forskellige ting. Så skulle jeg sige så lidt om også videnskab og logik. Se, hvordan tænker I denne bog? Og det er altså et stort og indviklet spørgsmål, men jeg har i hvert fald en pixibogsudgave af det, ikke? Og det er, at helt begynder med nogle bestemmelser. Ja, det kan jeg jo ikke slå op. Regnes sig uden nogen som helst form for bestemmelse. Det lyder som om, nu har vi i hele virkeligheden og fået virkelig fat i det grundlæggende. Men problemet er, at de her uden nogen som helst form for bestemmelse, fordi man kan på samme måde sige, regnes nichts, det rene intet, i stedet for en rene væren, uden nogen som helst form for bestemmelse. Disse to begreber kan ikke holdes adskilt. Vi har allerede den elegiske måde at tænke på, vist specielt hos Skorpias. Det er ligesom et forsøg, som ikke lykkes. Man må ligesom på en eller anden måde så prøve på at tænke noget mere, og der kommer helt med begrebet vorden, en tilblivelse. Men altså, vi skal på en eller anden måde begynde på en frisk, og derfor kommer vi ind i en sfære af begreber, hvor vi tænker os, at jamen, hvis vi har det her begreb, så har vi ligesom sagt noget bestemt. Og det kunne være begrebet noget. Noget er en bestemt mere. Men
Problemet er, hvordan vi får ligesom fikseret, hvad denne bestemte væren er. Og det gør vi sådan set kun ved at sige, at den er noget andet end hvad? Noget andet end noget andet. Jamen, det er cirkus, ikke? Men det er ikke rent cirkus. Altså man kan sige, at det der er motoren i det, det er, at vi prøver på at tage et eller andet begreb, og så få det til ligesom at stå alene og sige noget. Det kan vi så forsøge på mange andre måder. Vi kan for eksempel sige, at hvis vi siger noget med kvantitet, ikke? Jamen så har vi ligesom noget, der var 100 af dem. Ikke? Men disse begreber går ikke uden, at vi også bruger kvantitative begreber. Så altså, logikken, det er en ender, dens første del, såkaldt lærens logik, jamen det er en ender, altså ligesom med, at vi kan ikke holde disse her begreber adskilt. Der er flere af dem på spil, og derfor går han ind i den anden sfære i logikken, som handler om, den kalder væsensbegreber, såsom væsen og fremtrædelse. Det betyder, at det er en bog, som handler om, det synes jeg, at det polære af begreber, hvor vi tror, at vi kan give den ene side af dem en prioritet. Altså væsen er der jo finere end fremtrædelse, ikke? Men problemet er jo altså det, at et væsen, som ikke fremtræder, det er også i den tid, ikke? Altså det skal fremtrædes, det er kompliceret, og senere hen kommer man altså så til disse her polske virkelighedsbegreber, som jo også er ganske kompliceret. Det er meget kort fortalt anden sfære, så kommer til tredje sfære, som hedder begrebet. Det er altså der, hvor begrebet som sådan bliver tematiseret, og det indledes med et meget interessant afsnit om begrebet i almindelighed, tror jeg det hedder. Det går faktisk ud på, at alle begreber hænger sammen. Altså, at vores tænkning vil forblive ubestemt indtil, at vi forstår, at alle disse her, jeg tør næsten ikke bruge ordet, kernebegreber, at de på en eller anden måde skal forstås i en sammenhæng. Er det her nu så mærkeligt en tankegang? Nej, det er en ældgammel tankegang, som vi til dels finder hos Platon. Det var blandt andet også hos Leibniz, som altså går ud på, at det er ikke sådan, at vores begreber, de grundlæggende af dem, er abstraheret fra vores erfaring, men er denne erfarings forudsætning. Altså, vi må på en eller anden måde kunne bruge begreber som identitet og forskel i sammenhæng med hinanden, for at vi overhovedet kan gøre noget tydeligt. Og det betyder altså også, at her rammer vi ind i en eller anden problemstilling, som er mere aktuel end som så. Altså for en del år siden kom der Lakoff og Johnson, og hvad var det hed, Metaphors by which we live, og sådan noget, den retning, som jo altså ligesom er tanken om, hvordan bliver vores grundlæggende begreber bygget op fra forskellige ting, og der vil sige, at det vil sige, at mange af det er udmærket, man kan bygge mange begreber op, men man kan ikke bygge de grundlæggende begreber op. Det må vi ligesom forstå inden for tænkningens egen sfære. Men ting derimod nok, måske vil sige, at når det drejer sig om naturfilosofiens begreber, ja, så er det mere tricky forstået på den måde, at skal vi måske have naturvidenskaben til at ligesom anstille sine undersøgelser, sin måde at finde ud af tingene, men så skal filosofien så bagefter lave det helt. Jeg ved ikke, om det var fordi han var defensiv, eller om han mente det, men det han kalder en nakdenken. Altså, filosofien kommer ind og tænker efter bagefter. Hvad angår den sidste sfære, altså ånds filosofiens sfære, ja, der kan man sige, det er altså de begreber, som vores erkendelse benytter sig af, og de forudsætninger, som vi har, og det betyder altså på en eller anden måde, hvis man tager hele de her tre hovedafsnit, om jeg så må sige, så kan man sige, at den opgave, som fik det, satte sig med hensyn til en helhedsløsning, den har her hos Hegel så fået sit
sit eget svar. Hvor vi altså ligesom skal kunne gøre rede for kategorierne i deres sammenhæng. Skal gøre rede for de forskellige evner, som vi tillægger vores fornuft, gør rede for psykologien osv. Det prøver helt på at løse, og det er det, man samtidig og samtidig foragteligt kalder Hegels system. Ikke? Altså, jeg tænker på Søren Kierkegaard med hans bemærkning om, at her professoren bor i en lille løvhytte ved siden af sit store system, og at helt vildt er den største af alle tænkere, hvis han i forordet til sin logik bare havde gjort indrømmelsen, nemlig at det hele kun var et forsøg. Men er det bare det ved det, at det skrev Hegel faktisk helt to gange i forholdstaleren til Wissenschaftsdialogen. Altså, Hegel opfatter sig ikke som den mestertænker, som nogen har sagt, at det var en mestertænker, der lignede Genghis Khan. Men han opfatter sig egentlig som sådan en professor, som han nu engang var, som prøver på at tænke over de mest grundlæggende begreber, som vi i vores erkendelse. Et ambitionsniveau så til gengæld er højt, det er klart, fordi at hvis man er utilfreds med Kants måde at stille kategorier op på, som alle tyske idealister var, nemlig at hente det fra logikken, ja, så får man altså også det, at man ikke bare kan samle begreber op sådan lidt ved at prøve sig frem og sige, det her, det er vist et kernebegreb, og det er vist et helt afgørende begreb for vores erkendelse, men så må man på en eller anden måde have en metode i det, og der kan man sige, at Hegels logik er på mange punkter underforsynet med hensyn til klare refleksioner over, hvad denne metode går ud på. Det er der mange, der har diskuteret senere, men altså en ting kan man sige er meget karakteristisk for det, og det er, at han har arvet et princip fra et mere og mindre perifert brev fra Spinoza til en mand, der hedder Jarek Jelles, som hedder, at al bestemthed er negation. Altså negation er en forskelsrelation. Jeg skal til at slutte af, men som indledning til Paul, vil jeg referere til Hegels filologis fortælle afsnit 18, hvor skal jeg se, om jeg kan finde det. Og helt, det er altså efter han nævnte før det der manuskript fra 1984-5, ikke har talt om nogle af de samme ting, kommer han med det i en meget kort form. Det er vi vist med to. Altså, han har i de 17. afsnit, der er nogle polemiske bemærkninger, som viser hans, kan man sige, mere fysikkritiske ærende. Og så i afsnit 18, af forestillingen i filologien, så kommer han til sin positive opfattelse, som han kalder den levende substans. Og den siger han, at den er en væren, der i sandhed er subjekt. Og han udlægger det med en bemærkning om, at det at tale om en væren, som kun er sandt virkelig, for så vidt den er karakteriseret ved en bevægelse, som man siger, i hvilken den sætter sig selv, så går han over til at forbinde det subjektet med selvbevidsthed, og så videre. Ikke? Men man kan sige, at denne levende substans væren, den forstår han ikke på nogen simpel måde, nemlig som umiddelbar væren. Det er en polemiseret måde også. Men derimod så forstår han som en formidlet væren, eller en væren, der formidler det at forandre sig og det at være sig selv. Og han beskriver denne tankegang ved brug af nogle tekniske termini. Her helt abstrakt, siger han, så kan begrebet subjekt karakteriseres ved en ren simpel negativitet. Man kan også sige, at subjektet er karakteriseret ved at sætte nogle forskelle. Men allerede i kraft af negativiteten, der er subjektet også noget, som relaterer sig til noget andet. Negativiteten er en negativ relation til andet, går ud på, at noget ikke er det, der er helt. Der ligger, at negativiteten er en relation mellem to led, mellem to forskellige størrelser. Og derfor siger helt i denne her tekst i filologien,
at subjektet allerede i kraft af sin simple negativitet indebærer en fordobling, en tvidedeling af det simple eller einfache. På den anden side er den her relationelle bestemmelse, den er utilstrækkelig til at karakterisere subjektets virkelighed. Så subjektet er ikke blot noget andet end noget andet. Det er nemt forskelligt fra det andet, eller sagt på en anden måde, det er selv ikke andet, hvis man bruger Husseins udtryk. Det er sig selv. Om det er blot at være noget andet end noget andet, bruger helt det udtryk, at denne bestemmelse kun angiver den ligegyldige forskellighed. Et udtryk, som også kommer i Pauls afsnit. Begge led i relationen er der karakteriseret ved det samme ord, nemlig at være noget andet. Men for så vidt subjektet selv er ikke andet. Negationen er den negative relation til andet, så er det netop identisk med sig selv. Det at være identisk ved sig selv, er det træk, der helt abstrakt karakteriserer det at være en substans ifølge Hegel. Det vil sige, for så vidt Hegel således har lavet det abstrakte træk substantialitet fremgå som en konsekvens af subjektets egenskab at være negativitet, så han angiver en forståelse af substantialitet, som nok bevarer egenskaben af at kunne karakteriseres ved selvidentitet, men som ikke mere er karakteriseret ved en simpel oprindelig umiddelbarhed, men derimod vil han kalde en sich wiederherstellende Gleichheit, en lighed, som fremstiller sig selv igen eller på ny, eller en refleksion i det andet i sig selv. Altså et eller andet, som er sig selv gennem denne her, det her cirkus i forhold til det andet. Jeg vil slutte. Tak. Jeg har aldrig nogensinde været i teatret. Jeg siger mange tak for indbydelsen. Og jeg er rigtig glad for, at Jørgen også vil stille op. Det var meget pænt, hvad du sagde om mig, Jørgen. Men i forhold til dig, der er jeg jo kun en autodidakt, hvor du virkelig har studeret helt. Og jeg vil anbefale alle, der ikke allerede har kendskab til Jørgens disputat om fenomenologiske geistes, at de stifter kendskab. Det er en bog, man virkelig kan lære noget af. Hvilket ikke er en selvfølgelighed, når man har at gøre med kirke med helt litteratur, det gælder for den sags skyld også kirkegårdslitteratur, at det meste af det er jo, hvad skal man sige, en eller anden form for parafraser, eller en eller anden form for sådan en forsøg på i hegelianske termer, subsidiere kirkegårdske, subsidiere heideggerske, subsidiere dit eller dat, at reflektere og snakke videre. Men refleksionen kommer sjældent ud til, at der egentlig bliver sagt noget mere substantielt filosofisk, hvor man egentlig kommer i en dialog med forfatteren. Og der er Jørgens arbejde på den ene side altså et meget solidt stykke historisk arbejde, og samtidig et arbejde, der begynder at gå i den ret. Når jeg har foreslået, at vi skulle snakke om virkeligheden og modalitetsopfattelsen hos Hegel, så er det fordi, for mig at se, at det er noget af det, der står centralt i hans filosofi, og som derfor også er en forudsætning for, at man kan acceptere eller ikke acceptere, hvad der i øvrigt er i de andre dele af forfatterskabet. Det, jeg vil gøre nu, det er i en vis forstand at følge helt metodisk. Jeg vil nemlig starte ikke med en række metodologiske overvejelser. Det kan man dybest set ikke, vil helt sige, men jeg vil gøre noget andet. Jeg vil starte ude på dybt vand, jeg vil starte midt det hele, og så må vi så se, om vi kan komme til at svømme i retning af noget, der minder om vand. Og det, jeg vil starte med, det er jo det her diktum fra Hegels retsfilosofi. Det fornuftige er det virkelige, og det virkelige er det fornuftige. Og umiddelbart virker det jo noget kontroversielt. Det kan godt være, at Helle Thorning-Schmidt, hun mener det, når det drejer sig om Danmark. Altså i hendes plakater lægger hun jo op til,
at vi skal vælge det sikre, og vi skal vælge det Danmark, vi kender. Underforstået, det må så være det fornuftige i den her sammenhæng. Men hvis man nu har en vis skepsis overfor, om det Danmark, vi kender, nu også er det Danmark, vi burde have, så vil man sige, så kan det i hvert fald ikke helt stemme med det, jeg helt siger. For umiddelbart altså det fornuftige er at det, der sådan er til, det er det reelle, det er det faktiske, og det faktiske er det fornuftige. Det er jo simpelthen forkert. Der er masser af situationer, hvor det faktisk ikke er noget fornuftigt. Men Hegel mener selvfølgelig også noget andet med denne her pointe. Og det, han mener, det får vi en vis klarhed for, når vi kigger på, hvad han siger i henholdsvis den lille logik, den der kom nogle, der skrev senere hen i Encyklopædien, og så det, der står i den store logik, den som han skrev her i de første år efter fænomenologiens Geistes. Og hvis vi kigger her i den lille logik, hvor det hele jo sådan er lidt mere kompakt, der står der, at die Wirklichkeit ist die unmittelbar gewordene Einheit des Wesens und der Existenz oder des Inneren und des Äußeren. Virkeligheden er den umiddelbart tilblevende enhed af væsenet og eksistensen af det indre og af det ydre. Så det vil sige, at vi kan tørre, at vi må kooperere med, at han her har sådan noget som et væsen, og så varierer han det, så siger han det indre, og så har han her eksistens, og så har han her det ydre, og så siger han, at virkeligheden, det er enheden af disse. Og der har vi allerede jo fået angivet, at virkelighed og eksistens, eller vi jo også kunne også sige det faktiske, det er ikke det samme. Virkelighed, det er en kvalificeret form for fakticitet. En kvalificeret form for eksistens. Det er nemlig den form for eksistens, som er udtryk for væsenet. Og det betyder så også, at hvis der findes noget, som ikke er udtryk for væsenet, jamen så er det egentlig heller ikke virkeligt. Altså ved at færdes i denne her bygning, vil vide, at det bremler med bygningsfejl. Og det bremler med steder, hvor der er fuldstændig ulogiske forhindringer i at kunne komme rundt i bygningen, hvor man skal stå og rode med sine ting og have et kort frem. Det betyder som eksempel her, at denne her bygning, den eksisterer nok. Det kan vi jo ikke rigtig komme udenom. Men den er ikke virkelig. Den er ikke virkelig i arkitektonisk funktionelt forstand. Og det at være virkelig betyder så også, at det er noget, der er væsentligt. Så ligger det, som Jørgen også var inde på, det ligger det underforstået her i. Det er også noget, som er altså normativt. Det er også noget, der er noget, der bør være. Så derfor er det så sådan, at i det øjeblik, at noget faktisk er i overensstemmelse med væsenet, når det er et udtryk for noget indre, jamen, så er det også noget, der er udtryk for, hvordan det bør være. Og derfor kan vi så også, der hvor der står virkeligheden, der kan vi så også sige, at her får vi det gode. Og det er det gode, jamen det er så, da virkeligheden ikke er et eller andet, som vi i sidste ende, når vi er i virkeligheden, ikke vil kunne forstå, så er det også således, at det er fornuftigt. Og hvad vil sige det fornuft? Jamen det vil sige, at vi, når vi får reflekteret over virkeligheden, og vi kommer til at kende den virkelighed, vi er i, når vi er i virkeligheden, og ikke bare i en eller anden form for yderlighed, så vil vi kunne trænge frem til væsenet og forstå, at den verden, vi er i, det er egentlig en god verden. Så hvad er det, vi finder ud af, når vi finder ud af, hvordan virkeligheden er indrettet? Vi finder ud af, hvad det fornuftige er. Så det, der siges herovre, når vi får det fremstillet på den her måde, med inddraget den lille logik og den store logik, jamen så er det egentlig nærmest en selvfølgelighed. At det, der her siges, det fornuftige, det er det virkelige, det vil sige, den eksistens, som er fornuftig. Og tilsvarende så har vi her, at den eksistens, som er fornuftig,
den er også fornuftig. Det bliver så simpelthen til en analytisk sandsætning. Så det er ikke, i den forstand ikke kontroversielt, når man går nærmere ind og ser, hvordan den terminologi er, som helt benytter sig af. Okay, så nu der har han altså terminologisk skelnet imellem eksistens eller fakticitet, og så det, han kalder for virkelighed. Og vi har fået at vide, at eksistensen, eller det ydre, eller det faktiske, kan godt være i uoverensstemmelse med væsenet, og kan derfor godt være noget, der ikke er virkeligt. Så det er det første resultat, vi ligesom har. Så spørgsmålet er så, er det så fuldstændig tilfældigt, om denne her eksistens er i overensstemmelse med virkeligheden eller ej? Og det er således, at det her bare er en slags ny terminologi. Han har fået introduceret et forslag til terminologi, når der engang mellem overensstemmelse med, hvordan verden bør være, og hvordan verden den er. Nej, fordi der er helt i sidste ende en god aristoteliker. Det behøver ikke nødvendigvis at være i modstrid med det, Jørgen sagde. Ikke bare fordi nogen vil hævde, at hele filosofihistorien og kommentar er fodnoter til Platon, og derfor er Aristoteles selvfølgelig også en fodnote til Platon, men fordi Hegel er nok aristoteliker, men der er også nogle træk hos Hegel, som måske kan sige sig at være mere platoniske, nemlig når han når til visse overvejelser inden for, hvilken status logikken overhovedet har. Det håber jeg, vi kan vende tilbage til. Men i den her sammenhæng, så er det meget, meget mere den aristoteliske end den platoniske side af filosofihistorien, vi skal have fat i. Fordi hvad er det, som vi har i en aristotelisk sammenhæng? Hvad er det, at, der kendetegner et væsen? Jamen lad os bare tage det, at vi har sådan en aristotelisk yndlingseksempler, at vi har et frø, som bliver plantet et sted, så kan der selvfølgelig ske mange forskellige ting. Det her frø, der bliver plantet, jamen det er ifølge sin form, at det er noget, der peger hen imod en formgivning af den materie, som det befinder sig indenfor. Og hvis det er sådan, at der er tilstrækkeligt meget ild, det vil sige varme, tilstrækkeligt meget vand, tilstrækkeligt meget jord, det vil sige god ordentlig muljord, og tilstrækkeligt meget luft, så det her også kan ånde. Kort sagt, de fire elementer er der på en passende måde. Jamen, hvad sker der så? Så sker der det, at det frø, det vil efterhånden udvikle sig, og efterhånden vil det udvikle sig til at blive et træ. Det vil sige, at væsenet, hvis det ellers er under de rette omstændigheder, så vil væsenet udvikle sig til at blive til en fakticitet. Så der er en form for dynamik i det. Der er en noget, der peger hen imod, at væsenet, hvis der ellers er de rette omstændigheder, er det som at fremtræde. Hegel, han bruger en gang imellem det udtryk, at han siger, at her har vi noget, som er i sig selv. Medens i det øjeblik, at det kommer til at blive til noget, ja, så har vi her at gøre med, at det er i og for sig selv. Og hvis vi skal oversætte det til aristoteliske udtryk, så kan vi sige, at her har vi noget, der er potentielt. Men et potentielt er jo netop, derfor udtrykket er kommet, det er jo netop en potens, et eller andet, der kan noget. Og som noget, der er potent, som kan et eller andet, ja, så kan det, hvis de rette omstændigheder er der, så kan det også blive til noget. Og derigennem kan det jo så blive til en eller anden form for aktualitet. Det kan faktisk gå hen og komme til at eksistere. Så væsenet er ikke et eller andet, der sådan, hvor man kan sige, hovsa, nu blev det til noget. Nej, som han udtrykker det i flere sammenhænge, det er, at das Wesen muss erscheinen. Væsenet må fremtræde. Væsenet kan, et væsen, som ikke kan fremtræde. Et væsen, som er det blot indre. Ja, der siger helt i de her
af foregående paragrafer, der siger han, at noget sådan, der er det blot indre, men det er også det blot ydre. Det er blot overfladisk. Det bruger han i masser af sammenhæng til at kritisere andre filosofer. Blandt andet kritiserer han, han Kant, for at Kants moralfilosofi, som vi i sidste ende opererer med, at blot vi har en god vilje, jamen så er der tale om, at vi har sådan set gjort det rigtige. Ja, i moralsk forstand, siger Hegel. Det er rigtigt. Men moralen er også til syvende sin abstraktion, fordi i sidste ende må moralen få nogle konsekvenser. Så hvis det udelukkende er sådan, at vi holder os til den gode intention, jamen så er det det rent indre, det rent overfladiske. Og det, som vi så må sørge for at vente på, det er, at man indser, at man kan ikke leve sit liv på den måde. Til syvende og sidst må moralen blive ophævet i sædeligheden. Og i sædeligheden, der er ikke bare tale om, at det er sådan et eller andet, vi går rundt og har nogle indre forestillinger om, hvad der skal ske. Nej, der bliver det faktisk omsat i praksis. Så tilsvarende kan man sige, at en eller anden form for væsensbestemmelse af, hvordan staten i grunden skal være, men væsensbestemmelse, som dybest set aldrig nogensinde vil kunne realisere sig i en eller anden form for eksistens, jamen det er udtryk for et uvæsen i sidste ende. Væsenet må på et eller andet tidspunkt fremtræde. Altså, hvis vi har en person, som gennem helt liv sådan antyder, at han har en poetisk åre, så der kommer aldrig nogensinde noget digt fra ham. Og så bagefter, når han dør, og så arvingerne forgæves går og leder rundt, om der så ikke skulle være nogle masse skrifter, der bare ikke er offentliggjort. Og der er ingenting. Så tænker jeg, det er fordi, han har brugt computer. Men der er heller ikke noget computer. Altså, sådan et tilfælde med sådan et menneske, det må man sige, han var ikke digter. En gang imellem må man skrive digt for at være digter. Ellers er man ikke væsentligt set en digter. Det kan godt være, at det aldrig bliver udgivet. Det kan godt være, at samtidig ikke forstår en. Der er mange ting, der kan gøre sig gældende. Men lad os sige, at der er så to muligheder, hvis samtidig ikke forstår en. Enten kan man sige, det er, hvis det er en virkelig samtid, vi har med at gøre, så har samtidig også nogle virkelige standarder, og derfor, hvis man får konsekvent dårlige recensioner, så er det fordi, man ikke dur til det, man har med at gøre. Så er man heller ikke væsentlig digter. Eller også er det fordi, man er så genial af fremtidig samtid, eller ens fremtid, ikke ens samtid, men fremtidig verden, fremtidig kunstverden, vi er accepteret. Og så ligger eksistensen her, det væsen, man har, det ligger i en fremtid. Det kan godt være, at man ikke oplever den fremtid selv, men det er på et eller andet tidspunkt, hvor det fremtræder. Og i den forstand, ja, så er det her ikke bare en analytisk ting. Fordi nu er der nemlig hævdet underforstået noget mere, at det er det, vi har med at gøre, det er, at vi har at gøre med en fornuft, som ikke bare er en fornuft, som kan sidde og snakke, som ikke bare kan være i sådan en slags revolutionær snakkeklub på højre eller venstrefløjen, uden at nogensinde bliver til noget. Men det er en fornuft, som på et eller andet tidspunkt vil være i stand til at kunne gribe ind i virkeligheden og gribe ind i den eksisterende virkelighed, når denne virkelighed ikke længere er en egentlig virkelighed, fordi der ventes på noget andet, og således er fakticiteten, den er svaret med, at der kan blive noget andet. Og det er det, der så sker i det øjeblik, at et nyt væsen så fremtræder, og vi så har en ny virkelighed. Og det er også antydet, at det her er et dynamisk begreb, således at man kan operere med, at på forskellige tidspunkter kan noget være virkeligt, og så senere hen vise sig retrospektivt at sige, jamen det var virkeligt på det tidspunkt, men det er ikke virkeligt mere. Hegel nævner selv sin retsfilosofi, noget som er nok sit moderne ukontroversielt, set fra helt samtids synsvinkel og også fra hans eftertid. Han nævner, hvordan at man i Romerriget havde sådan et system i den tidlige romerske ret, at faren kunne sælge sine sønner som slaver. Altså hele husholdningen, det var hans ejendom. Der var huskeråd, der var slaver, der var kvinder, og der var også hans sønner. Og de kunne så, det var sådan i sidste ende, noget der kunne være en handelsvare, hvis man ønskede det. Det er vi kommet ud over. Det anser vi nu for noget, der er forfærdeligt.
men helt, og lægger også samtidig op til, at det kunne være, at det var noget, vi skulle være igennem. Det var nødvendigt. Det var en måde, hvorpå ånden måtte kæmpe med sig selv, for at kunne finde frem til, at det egentlig var forkert. Men ånden havde potentiale til noget mere, end at faren bare har sønner, fordi de kan sælges. Men han har dem til noget andet og mere, og relationen mellem far og søn må være noget andet. Og det arbejder sig frem, og så retrospektivt kan vi sige, det var måske engang en virkelighed, men det, hvis nogen forsøger at gennemføre det nu, så er det ikke længere virkelighed. Og derfor repræsenterer det i sidste ende det onde. Men det bliver så et historisk forløb. Det vil sige, at Hegel har her indbygget en dynamik, som kan i det øjeblik bliver forhold, er sat i forhold til den politiske virkelighed, det bliver sat i forhold til forskellige politiske systemer, og så er der en historisk dynamik i det. Men det betyder ikke, at alt hos Hegel er historie. Den politiske virkelighed, jamen, det er noget, der udfolder sig i historien. Således er det helt generelt, men den åndelige virkelighed, det er noget, der udfolder sig i historien. Men selve begrebet om historie, selve begrebet om, hvad der er rammerne for, hvad vi skal tale om, når vi taler om historie, eller når vi skal tale om, hvad der er den virkelige politiske virkelighed, og hvad der kun er den ydre politiske virkelighed, kun er en shine-virkelighed. Ja, det er i sidste ende nogle distinktioner, som det godt som selvfølgelig kan tage historisk lang tid, før man udfolder, men som når man først har set dem udfoldet, så må man kunne se, at det har været det, der altid har domineret. Det er det, der altid har været rammerne for, hvad der kunne ske. Og i den forstand, så er jo logikken, den er ikke et eller andet, som udfolder sig historisk. Logikken er resultatet af forståelsen af logikken. Åndens forståelse af, hvordan de logiske sammenhæng er, den er historisk betinget. Men selve logikens indhold, den er ikke et spørgsmål om historie. Og derfor er der også tale om, at helt sådan mere sådan, billedligt kan tale om, at det er Guds tanker før skabelsen. Altså det vil sige, alt det, som har at gøre med skabelsen, og som derfor også skal have et element af, at der er noget forskelligt på forskellige rumlige steder, eller noget forskelligt på forskellige historiske steder. Kort sagt, hele den der empiriske virkelighed, vi har med at gøre, som han så beskæftiger sig med i sin naturfilosofi, og så i de øvrige dele, altså i sin åndsfilosofi, i de to anden halvdele af sit system, men det er alt sammen noget, som hvor historie på et eller andet tidspunkt godt kan komme ind i billedet, nemlig når vi kommer til ånden. Men logikken selv, den giver de evige rammer for, hvorledes man overhovedet kan have en eller anden form for fakticitet i forhold til en virkelighed. Og som sådan må man også sige, at de evige rammer, ja, hvordan skal de så egentlig forstås? Og der giver jeg så den fortolkning af Hegel, hvor Hegel så givetvis må sige sig at være ikke aristotelisk, at i sidste ende så er logikken, det er et a priori spørgsmål, ikke et a prioritet, som kommer ud af ingenting, kommer ud af en historisk udvikling, men der er stadigvæk en arbejdsdeling mellem den, der skriver logikken, og så den, som forholder sig til den empiriske virkelighed. Og det siger også lidt om, hvordan jeg fortolker de forskellige dele af logikken, som Jørgen var inde på, så er der tre hoveddele i logikken, og først har vi læren om væren, og så kommer vi videre til læren om væsenet, og så kommer vi her til sidst til begrebet, og i forbindelse med begrebet, der er altså en form subjektet, og subjektet må være frit. Og i alt det, der får vi så at sige en skits til, hvordan verden nødvendigvis må være. Det betyder ikke, at han siger nærmere bestemt, hvad der vil være i den eksistens, han selv befinder sig i nu og her. Han kan ikke a priori skrive verdenshistorie. Han kan heller ikke a priori lave en fysik. Men det, han kan gøre, det er, at han på baggrund af sin logiske overvejelser, som så har en a priori karakter, om det så skal være analytisk a priori, eller syntetisk a priori, hvis man kigger det efter med de øjne, så kan man snart finde det ene, snart finde det andet. Hos Hegel, som han må påslå, stadigvæk har prioritet, men det giver så en ramme inden for hvilken man overhovedet kan orientere sig i den empiriske stof. Og selve det, at man har en ramme, man orienterer sig ud fra, det er ikke et eller andet, som er så
så mærkeligt og fjernt og et eller andet, der kun er knyttet til den tyske idealisme. Altså, der er heller ikke en moderne historiker, som ikke har en ramme, han kigger indenfor. Altså, når en moderne historiker går til en tekst, jamen, hvad er han så? Så er han historisk materialist. Nogle vil så tage lidt mere biografisk med, end altså, de mere hardcore, sociologisk, økonomisk orienterede. Andre vil gøre det på en mindre måde, og nogle her kan egentlig også godt lide at inddrage lidt litteratur og sådan nogle ting. Og virkeligheden, som udfolder sig i historien, er selvfølgelig meget kompleks. Men dybest set forsøger man at finde nogle forskellige former for materielle årsager til at kunne forklare, hvad der foregår i historien. Hvis nogen kommer og gjorde, som man endnu kunne tillade sig at gøre på teologisk fakultet i kirkehistorien inden for 50 år siden, kom og talte om, at ja, men her kan vi jo så se, at med Luther, der griber Gud ind i historien. Men så ville han på Historisk Institut blive betragtet som en knald. Man kan simpelthen ikke få man kan ikke få en stilling, hvis man ikke forsøger i videnskabelige artikler at skrive sådan noget. Universitetet er rimelig tolerant, man får at have et privat liv, hvor man går og tror på den slags. Men når man skal skrive videnskabelige artikler, så dur det ikke. Gud er ikke et eller andet, der har noget at gøre inden for en historisk forklaring. Hvorfor egentlig ikke? I det udtryk selvfølgelig, for vi har haft en sekulariseringsproces, hvor Gud ikke længere opererer, man ikke opererer med Gud som sådan en kausal størrelse, man gerne vil gøre. I stedet for har man nogle andre kausale størrelser. Men hele den baggrund, som ikke bliver diskuteret, ikke bliver gennemreflekteret hos historikeren, jamen det er jo noget, som han har med. Og hos Hegel, der er sådan noget andet, han har med. Men alle fagvidenskabsfolk, i det her tilfælde historikere, bliver nødsaget til at have en eller anden idé om, hvad efterspørger man, så at sige? Hvad leder man efter, hvad man, når man går til fakticiteten? Hvad er det, der er af det, som også i givet fald kan sige sig være et svar på det, man leder efter? Og der kan man have to veje. Man kan enten sige, ja, alt det, som man her har som så at sige sin ramme, det er i sidste ende noget uvidenskabeligt, som ligger, ja, det er så i sidste ende et valg. Man kan ikke bevise det eller modbevise, at man skal kigge efter de her ting. Eller man kan have den optimisme, som Hegel har, at man gennem refleksion over forudsætninger kan se, at nogle af disse forudsætninger er bedre end andre forudsætninger, som vi i givet fald har. Men da man har sådanne forudsætninger i videnskaberne, i fagvidenskaberne, det gælder den dag i dag. Derimod er der så tale, at det står ikke i modstrid til det, at fagvidenskaberne, som Heidegger udtrykker det, at fagfolkene, de sover. Hvad vil det sige, de sover? De arbejder der meget. Ja, men de sover i forhold til deres eget grundlag. Det er der filosofien kommer ind. Og der er man selvfølgelig i vores dage mere skeptisk over, hvad filosofien overhovedet kan levere, hvor Hegel jo har i sidste ende, selvom han ikke måske mener, at det er det sidste ord i sagen, så er han meget optimistisk på filosofiens vegne. Og som Jørgen refererede til, at i sidste ende, så er det sådan, at det er jo ikke bare, det er ikke bare Hegel, der står og udtrykker sig. Det er heller ikke bare Jørgen, der står og udtrykker sig, når han refererede Hegel. Nej, i sidste ende var det jo den absolute ånd, som igennem Hegel udtrykte sig. Den kunne ikke udtrykke sig gennem andet end sådan endelige bevidstheder. Der findes ikke en eller anden en superbevidsthed, som man har i teistiske tradition, ved siden af historien. Den må udtrykke sig i historien. Det er en af Hegels egne pointer i logikken, og senere hen i religionsfilosofien. Og derfor peger han sig selvfølgelig frem imod venstrehegelianismen på det her punkt. Men det er ikke bare enkelte individer, der udtrykker sig, men netop er det absolute, der ligger bag hele virkeligheden. Det er jo for Hegel en helt grundlæggende tanke. Og på det punkt kan man så sige, der peger han i retning af højere idealer. Nå, nu har vi så ligesom fået sat det her ind i en aristotelisk sammenhæng, og så kan man så sige, at her taler han som god aristoteliker. Der, hvor han ikke er aristoteliker, det er, når han taler om, at sammenhængen mellem de her begreber, at det ikke er noget, som vi i sidste ende skal nå frem til igennem en erfaring. Hvis vi ser på den måde, som Aristoteles bygger sin kategorilære op, og det må være noget af det, der kommer tættest på et eller andet af det her, vi har med at gøre her. Så vil vi se, at hans kategorilærer, hvad gør han? Han tager nogle konkrete
livsverdens sammenhæng. Og så prøver han ud fra også en refleksion over det daglige sprog, vi har, og så hører han også nogle refleksioner over, hvad de gamle har sagt, altså før Sokrates og Platon. Og derefter, så når han så frem til, så nærmest, sådan noget, der bare sådan kommer, så kommer der sådan en række forskellige kategorier. Og det virker mest som om, at det Aristoteles gør, det er, at han siger, vi har noget, vi skal gøre rede for. Vi skal for eksempel gøre rede for sådan en æren, som udvikler sig til at blive til et træ. Og der må vi så have nogle begreber. Og der er nogen, der har foreslået, at vi skal bruge atomer. Det er atomisterne selvfølgelig. Der er nogen, der har foreslået, at vi skal bruge nogle bestemte elementer. Det er sådan noget som vand og jord, og så er der fire elementer og sådan noget. Der er nogen, der har foreslået, at vi skal bruge former, det er selvfølgelig Platon. Men alt det her har nogle mangler. Nu prøver vi så at finde det her et andet begrebsapparat, og så foreslår jeg mit, at vi har substansen, dens accidenter, og vi har nogle kategorier. Og det er på den måde, han arbejder. Egentlig er en refleksion over empirien, således at det kunne også godt ændre sig, hvis vi fik en anden empirisk verden, vi skulle have med at gøre. Derfor kan man også se, at han gang imellem, der bruger han 10 kategorier, det gør han i kategoriskrift, og andre steder, der bruger han 4, og andre steder bruger han måske 5, nogle gange kun 3. Så altså, han er egentlig sådan ret fleksibel, og i den forstand meget empirisensitiv i sin indfaldsvinkel. Hvis man jo rigtig forstår den her livsverdensorienterede måde at erfare ens verden på. Og det kan godt være, at det er den sidste måde, vi skal gøre det på. Altså, jeg kan ikke lade være med at gå, altså, blive mere og mere sympatisk over for Aristoteles på mine gamle dage. Altså, for mig der er Aristoteles mere og mere filosofen. Jeg er skeptisk over, for det helt gør. Men det er jo et fantastisk idé, han har. Nemlig dette, at, vi kan mere og andet. Vi kan nemlig sige, at hvis vi virkelig for alvor forstår sådan et begreb som eksistens, hvis vi forstår det, så bliver vi også nødsaget til at se, at dette eksistensen må have en eller anden form for grund. Det kan ikke være sådan, som vi har hos Hume, at til syvende og sidst har en lang række forskellige størrelser, en række egenskaber, som ovenikøbet skal kåse ned til at være sådan en slags, hvor ser egenskaberne en eller anden form for sammenklumpning af forskellige former for depressions. Altså det fører os ud i noget, som i sidste ende er en uholdbar intellektuel position, hvilket viser sig også i, at Hume ender intellektuelt, teoretisk, i en eller anden form for skepsis. Når han alligevel kan sidde glad med sine, jeg er ikke klar over, hvad det er, han sidder og drikker, men helt sikker på, at han drikker på det der billede, man har med Hume. En kritisk glad sidder han der. Hvorfor det? Ja, det er det, fordi, jamen okay, teoretisk set kan tingene ikke lade sig gøre. Teoretisk set kan vi slet ikke operere med, at der ikke findes kausalitet. Men i praksis, kære venner, så gør vi jo alligevel sådan. Fordi vi er jo noget mere og andet end bare tænkende væsener. Og det han er altså tilfreds med, det var Kant ikke tilfreds med, det var helt ikke tilfreds med, det er jeg heller ikke tilfreds med. Jeg er den ulykkelige bevidsthed, fordi jeg tror, at Hume er ikke blevet gendrevet, hverken Kant eller Hegel. Så er jeg ulykkelig bevidsthed i forhold til filosofien der. Og derfor kan jeg også så, det skal man sige, misbruge Hegel, fordi han netop opererer med, at vi kan noget mere og andet. Jeg tror, at Kant jo også vil kunne inden for sin transcendental filosofi. Men det hele nu lægger op til, det er, at hvis jeg virkelig gennemtænker begrebet om eksistens, så kan jeg finde ud af, at eksistens kan jeg kun forstå, hvis jeg forstår det i forhold til begrebet om væsen. Fuldstændig analog med, at hvis jeg har et begreb om en dag, så forstår jeg ikke begrebet dag, uden at jeg forstår, at der må være en bakke eller et bjerg. Og jeg forstår ikke, hvad det menes med bakke eller bjerg, uden jeg forstår dag. Det kan man sige, det er nogle, om vi vil kalde det, begrebslogiske sammenhæng. Således at det er en illusion at tro, at jeg abstrakt isoleret kunne forstå. Og derfor kan man også sige, at det hele må hæve det, det er, at hvis vi tror, at vi kan forstå eksistens, abstraheret fra, at det er noget, der skal være et udtryk for et væsen, og vi kan tro, at vi kan forstå væsen, uden at forstå det som noget, der må fremtræde, så er vi gået galt i byen. Så er vi som om, at vi tror, ja, jeg er bare oppe på bakken, og alting er bakke. Eller jeg er nede i dalen, og alting er dal. Nej, de to hænger sammen. Således at, for nu at tale idiot,
dalens sandhed, det er ikke dalen. Det er heller ikke bakken. Det er bakken og dalen. Det samme gælder selvfølgelig for bakken. Det er den her helhed, der er sandhed. Vi må holde op med bare abstrakt, altså isoleret fra alt muligt andet, og tale bare om dalen, og så tro, at det begreb kan vi nøjes med. Så hvis ambitionen er at gøre noget sådan, så må det altså være, alle de begreber, vi har her i logikken, til det dybest set hænger sammen. Og det betyder så også, at hvad er det så, Platon har begået som fejl i forhold til Aristoteles? Det var, at han egentlig troede, at man kunne abstrahere bakken fra dalen. Og hvad er bakken? Ja, det er selvfølgelig de platoniske idéer, og så opererer med, at de platoniske idéer er den egentlige virkelighed. Men hvis man gør det, ja, for det første, så får man jo det, man får selvfølgelig en masse problemer, hvordan man overhovedet når frem til de der idéer, men lad os nu bare give ham det. Men det, man får som det helt store problem, det er, hvorfor bliver idéerne ikke bare med at ved at være med idéer? Altså, hvordan kommer vi nogensinde fra idéerne og herud til eksistensen, til fænomenverden? Aristoteles udtrykker på den måde, hvordan kommer bevægelsen ind i Platons ideunivers? Og det vil jeg finde, det er en korrekt indvending imod Platon. Så Platon bliver i det indre, som derigennem bliver det rent ydre, det vil sige, at det er en overfladisk betragtning af, hvordan væsen egentlig skal forstås. Så hvis der virkelig findes sådan noget som væsen, så er det et eller andet, som må ytre sig. Det er sådan set med på, det kan jeg bare følge den grundlæggende tanke. Derfor, de varheit des Plato ist Aristoteles. Derefter så standser vi selvfølgelig ikke, så må vi på en eller anden måde gå videre, hvis vi tænker en hel del sammen. Men hvis vi nu så skal prøve på at gå ind og finde ud af, hvad så grundlaget for hele det her foretag, hvis vi skal udmønte det noget nærmere, så er det, at vi så kommer ind i de afsnit, som vi har i antydet i den lille logik her i encyklopædien, og mere udfoldet, når vi kommer til den store logik, herfra 1812, og så frem til 16. Okay. Fra 1812 til 16. Men der får vi også i her i det afsnit, hvor vi i anden, og vi så når til det her andet kapitel, der er overskrevet virkeligheden, så har vi nu, hedder det ikke, den der formulering, som jeg havde før fra Klubedin, hvor det var virkeligheden, der var en, nu hedder det, das absolute ist die Einheit des Inneren und Äußeren, als erste ansichtsseinende Einheit. Det vil sige, at der, hvor virkelighed er, der kommer på et eller andet tidspunkt i den her sammenhæng, også til at stå det absolute. Men lad os foreløbigt bare sætte det i parentes, fordi hvad menes der i den her sammenhæng med det absolute? Det, som så helt gør her i den her kontekst, det er, at han det gik totalt kage i min tid, fordi der står, at den vil ringe om 6 dage og 23 timer og 9 minutter. Men jeg går ud fra, at det er de 9 minutter, jeg skal tage højde for, når jeg skal stå der og tage. Se, det var fronisis. Ja. I aristotelisk forstand. Altså en rent teknokrat ville bare være gået i stå. Så ville det være gået for en tysker. Men altså jeg har jo min gang i Italien, ikke? Så kan vi dele af at agere i kaos. Så har jeg også læst helt igen på os. Altså. Nå, men det som helt han nu går ind i, det er, hvis vi nu har fået den her model, jamen, hvor starter vi så? Ja, så siger vi jo, at hvis der er noget, der eksisterer, så hænger det selvfølgelig sammen med, at vi kan tale om, at det, der eksisterer, det må også være et eller andet, der er muligt. Så mulighedsbegrebet må vi have inde. Og hvis vi giver os til at undersøge, hvordan så, når vi siger, at der er altså noget, der er muligt. I første træk, vi har, det er, at vi kan tale om det, man kan kalde for den formelle mulighed. Ej, jeg må nok herom bagved. Det første er den formelle mulighed.
Og denne formelle mulighed, hvor vi kan sige, at det er da muligt, at Lars Løkke han vinder valget. Og selvfølgelig, det er en formel mulighed. Men det er også en formel mulighed, at han ikke vinder valget. Så det vil sige, når vi har at gøre med den flot formelle mulighed, så har vi både A og ikke A. Hvis vi blot er inde for den ramme, jamen så kan vi selvfølgelig så over for den formelle mulighed, der kan vi så sætte en eller anden form for, hvad vi kunne kalde også for en formel form for fakticitet, og vi kunne sætte en formel form for nødvendighed op. Og hvis vi gør det, så får vi noget i stil med det her. Så kan vi nemlig sige, at der er noget, som er faktisk, at noget, der er tilfælde, og noget, som ikke er faktisk. Og så kan vi gøre, at inden for det, som ikke er faktisk, jamen, der kan vi jo så sige, at der er noget af, der ikke er faktisk, fordi det er umuligt. Og så længe vi har på det her formelle plan, jamen, hvilken umulighed kan vi så have med at gøre? I det vil så være noget, der er formelt umuligt. Det vil sige, det er noget, der simpelthen er selvmodsigende eller kontradiktorisk. Resten er i denne formel forstand noget, der er muligt. Altså det er formelt en umulighed. Det er det at sige, at Lars Løkke vil både vinde valget og ikke vinde valget. Hvis vi vender værket, mener med vinde valget det samme. Man kan selvfølgelig godt begynde at være sådan dybsindig og sige, at det kan være, at Lars Løkke han vinder valget, men et eller andet sted har han så også tabt valget, fordi han bliver afhængig af Thulesen Dahl og Liberal Alliance, og så i øvrigt, så skal han også på en eller anden måde forholde sig til EU-spørgsmål og alt sådan noget, hvor Venstre er EU-venlige, og hans bagland de er EU-skeptiske. Så et eller andet sted kan man overhovedet vinde valget i den betydning. Hvis vi holder det udenfor og udelukker kigger på det rent formelle, og manden han går hen og bliver indsat som statsminister, sidst den tror jeg egentlig, det er det, Lars Løkke interesserer sig mest for, kan han ikke både blive statsminister og ikke blive statsminister. Det kan han ikke. Så i den her formelle forstand er der noget, der ikke er muligt. Men ellers, så må man sige formelt set, så er det hele muligt. Det herovre, det vil så også i en formel forstand kunne siges og være udtryk for noget, der er nødvendigt. Men det vi har her, jamen om det så er det faktiske, eller om det bliver ikke faktisk, i sidste ende må vi sige, at det er en eller anden form for tilfældighed. Og en tilfældighed, som, hvor vi har, og hvor tilfældighed er karakteriseret ved, ikke at være nødvendigt. Og så kunne man så stille spørgsmålet, findes der noget, som så også formelt kan siges og være svare til det faktiske her? Ja, det gør der selvfølgelig. Det er alt det, der vil svare til det tautologiske. Lars Løkke Rasmussen er Lars Løkke Rasmussen. Altså, A er A. Og det plan benægter helt ind, at vi kan bevæge os på. Men det, han vil hjælpe, det er, at den logik, som man i så fald bevæger sig indenfor, det er det, som Jørgen også refererede til, det er forstandslogik. Det er en logik, som ikke til syvende og sidst er tilstrækkeligt udviklet til at kunne gøre rede for det begrebsapparat, vi må benytte os af, når vi overhovedet skal prøve på at forstå, hvad der menes med eksistens og væsen. Fordi her lægges der jo netop op til, vi kunne sige, det her er jo, det ville være en verden, som Hume ville sætte sig til. Den kunne han godt acceptere. Det kunne lupustivister også. Det kunne faktisk hovedparten af den moderne logik. Den ville kunne acceptere, men sådan må det sådan være. Der kan man have så forskellige former for udfortolkninger, i øvrigt af de her moderne logiske betegnelser, men på et fundament plan, ja, er det så sådan. Men det betyder jo, at i sidste ende, hvad står vi så her med, at den verden, som jeg gør, det er denne her tilfældige verden, hvor vi så i videnskaberne beskæftiger os også med noget faktisk, over for noget, som ikke er faktisk. Og det kan måske være meget godt, hvis det bare drejer sig om at indsamle forskellige former for data, om hvor mange
hvor mange biotoper er der i Danmark i år 2015, og hvor mange er der ikke mere. Men det kan da godt være, at man måske kan komme meget langt på det her. Muligt, altså i formelt forstand kan det jo være, at det er gået frem, fordi vi har haft nogle landbrugsreformer, vi har fået et bedre miljø. Først er det gået tilbage, fordi vi måske alligevel sviner mere, end vi har lov til, der kan være langt svirkning osv. Det kan man ikke vide på forhånd. Så selvfølgelig kan det formelt, denne her formelle begreb om mulighed, fakticitet og nødvendighed, der godt benyttes. Men vi er meget langt, i hvert fald fra Aristoteles, og vi er meget langt fra at være helt enig med, når han taler om forholdet mellem væsen og eksistens. Og vi er også langt væk fra at kunne gøre rede for noget af det, som de fleste af os vil mene, er en central ting, nemlig at når vi har at gøre med inden for det mulige, så er der altså blandt det mulige, det der så er blevet faktisk, jamen så er der jo altså også noget, hvor vi vil kalde for, at nu er det blevet til noget, som eksisterer på en real måde. Således at vi kan tale om, at nu har vi så at gøre ikke længere med en formel mulighed, men en real mulighed. Og tilsvarende selvfølgelig en real eksistens og en reel nødvendighed. Lad os se forskellen her. Hvis vi taler om Lars Løkke Rasmussen, så kan vi selvfølgelig sige det her, at det er formelt muligt, at han bliver statsminister. Det er også formelt muligt, at han ikke bliver det. Men udover det, så kan vi også sige, og så er det faktisk en reel mulighed, at han bliver det. Det er meget, der tyder på, at han bliver det. Den indfanger vi det her begreb, at det egentlig er en reel mulighed i modsætning til bare en formel mulighed. Hvis vi tager, jeg tror nok, at stadigvæk Kristelig Folkeparti stiller op. Der vil jeg sige, at det er en formel mulighed, at de også får statsministerposten. Det er ikke en reel mulighed. Så det vil sige, altså her ønsker vi at lave et skel. Og det er det helt prøver på at indfange. Og hvad er det så konkret selvfølgelig, vi har med at gøre? Jamen det er, at når vi befinder os i en eller anden situation, så er der tale om, at der jo netop befinder os i en situation, at der allerede er noget, som er nogle omstændigheder. Og disse omstændigheder, jamen de siger så et eller andet om, hvad der kan blive. Og det vil sige, at hvis vi tager det Danmark, som vi har nu, så er det sådan, at så er der tale om, at det peger i retning af noget, og peger væk fra noget andet. Det peger, at det har indtil for nylig peget væk fra Helle Thorning, og i retning af Løkke. Nu er det så begyndt at ske lidt. Nu fik hun jo en terrorsag, som et appelsin i en turban, ikke? Og Løkke, så fik hun også det, at Løkke har kvejet sig så mange gange. Ikke? Så altså, det går måske lidt bedre, og måske bliver det i virkeligheden hende, der overtager statsministerposten. Det afgørende er, at her har vi at gøre med, at når vi selv har den reelle mulighed, og når vi så bagefter kan se, at det måtte gå på en bestemt måde, den reelle nødvendighed, vi har her, jamen det er i virkeligheden så noget, hvor vi ikke snakker om længere om det, som vi i sig selv har i den her situation, men vi har talt om noget, der er i en eller anden form for anden situation. Altså som han udtrykker det med, at i side 178-179, den gamle Felix Meiner udgave her, der starter her realmöglich ist, das kann nicht mere andre sein. Og så er det så også sådan, at vi har at denne her reale mulighed, det er et eller andet, der peger hen imod et eller andet. Men den reale mulighed er jo stadigvæk sådan, at det er ligesom det, vi har med den reale eksistens og den reale nødvendighed, vi har, jamen det er altid noget, der er afhængigt af nogle omstændigheder. Vi kan sige, hvis vi taler her om reale nødvendighed, hvis vi er inden for fysik, så vil vi så sige, at vi har en række forskellige initialbetingelser. Og så har vi en eller anden form for lov, der siger, at når vi har de initialbetingelser, og vi i øvrigt befinder os inden for et makrofysisk område, så vil det pege hen imod noget ganske bestemt, som vil være virkningen af det her. Allerede når vi siger det, så er vi ude i at bruge nogle termer, som går ud over de her rent formelle bestemmelser. Det giver os nu til faktisk at operere med, at der findes sådan noget som lovmæssighed. Og i hele terminologien, hvad vil en lovmæssighed i sidste ende være? Jamen det vil så være en væsensbestemmelse ved materien.
Hume stiller spørgsmålstegn, men hvad kan vi overhovedet komme til de her lovmæssigheder? Helt vil sige, at hvis vi overhovedet skal være i stand til at kunne forstå og kunne skelne imellem det objektive og det subjektive, der er en fuldstændig til, at vi kan se på linje med Kant. Hvis vi skulle gøre det, bliver vi nødsaget til i vores tilgang til fakticiteten at have sådan et begreb som lovmæssighed, hvis vi generelt må have et begreb om væsen. Så det er, kan man sige, a priori forudsætning for overhovedet at kunne skelne mellem det subjektive og det objektive. Men det her betyder jo så selvfølgelig, at der er en nødvendighed her i historien, men vel og mærke under forudsætning af, at vi har de her initialbetændelser. Vi har en udgangsposition. Hvis det er sådan, at, at der er en eller anden, der ruller en sten ned fra et højt bjerg, og der står en mand neden for bjerget, så dør manden, når den sten rammer ham. Men deraf følger jo ikke, at der er nogen, der ruller den her sten hen. Så hvor kommer så egentlig det fra? Ja, i sidste ende, så længe man bliver inde ved den her ramme, så må man vende tilbage til udtrykket, at her er der et element af tilfældighed. Og det må i sidste ende, hvis man kun har de her begreber, også være sådan, at lovbegrebet, hvilken lov der er, det må også på en eller anden måde være noget, der er tilfældigt. Nu hedder det så sådan, at vi har nogle newtonianske love, men de kunne godt, hvis så længe vi er formelt med, kunne de godt tænke sig, at det er anderledes. Nu er vi så opereret med, at vi overhovedet har nogen sådan love. Derfor kommer vi ind i den reale nødvendighed. Men vi er ikke nået frem til at sige, at det er at det så egentlig er, der bestemmer, at vi har disse love og ikke andre love. Og vi har heller ikke rigtig sagt noget om, hvorfor vi har mere de her initialbetingelser og ikke andre initialbetingelser. Og vi har navnlig ikke sagt noget som helst om, hvorfor der overhovedet er noget og ikke ingenting. Det er godt gammelt filosofisk spørgsmål. Som i sidste ende vi også kan stille til Platon. Hvorfor i alverden er der ikke kommenterende? Og hvorfor er fænomenerne der overhovedet? Man kan gå skridt videre og sige, hvorfor er idéerne der overhovedet? Hvor har vi overhovedet den form for væren fra? Altså, kunne man ikke tænke sig, det formelt set kunne man jo godt tænke sig, den totale fravær af noget som helst, og herunder også idéerne. Og i den forstand kunne man da også godt sige, at den rene væren, det er rene. Og det er det, som så helt lægger op til, at det peger sig i virkeligheden retning af, at hvis det her spørgsmål ikke kan bare stå og svinge og sige, nu er vi nået til grænserne for, hvad vi overhovedet kan tænke, så må vi også operere med en absolut nødvendighed. Og den absolut nødvendighed, hvor kommer den ind i billedet? Ja, den kommer ikke ind i billedet i det øjeblik, vi har at gøre med sådan noget som et træ, eller vi har et æren, som så har et potentiale for, hvis der ikke er de rette omstændigheder, så vil den kunne blive til et træ. Det kan aldrig nogensinde nå længere, end til vi taler om formel mulighed og en reel mulighed. Og en reel mulighed, der har vi så den her dynamik inde i billedet, at muligheden nu både fra at være formel til også at blive noget potentielt. Men hvorfor har vi overhovedet det her system med det potentielle over for det aktuelle? Hvorfor må egentlig væsenet fremtræde? Hvorfor er der overhovedet noget, som kan fremtræde i? Hvorfor er der overhovedet en verden? Og det spørgsmål, der arbejder helt så frem til, at det der, at der overhovedet er alle disse distinktioner, og det der, at der overhovedet er en verden, må jo i sidste ende have en grund. Så grunden til, at vi ikke i sidste ende har en ikke-eksistens, men har en eksistens, det må være, at grunden til overhovedet distinktionen, at den har den karakter, at den så peger retning af fakticitet. Og at sige det siger selvfølgelig ikke, at konkrete omstændigheder, at de er der med nødvendighed. De siger ikke engang, at det er nødvendigt, at det 20. århundrede har udviklet sig, indtil vi har fået to verdenskrig, og vi så senere hen på et eller andet tidspunkt fik sammenbrud af Sovjet, og så USA's opstigning og USA's derud derefter. Det siger det ikke engang noget om. Det kunne være, at vi slet ikke havde haft verdenskrigen. Det kunne være, at vi overhovedet ikke havde haft Sovjet og USA. Men at vi må have haft et eller andet, og at dette et eller andet måtte have udfoldet sig på den måde, at det måtte have karakter at være en natur, og at denne natur måtte også på en eller anden måde være baggrund for, at der var opstået noget i naturen, som så kunne forstå, at naturen var det her, og så var det sig selv noget andet i forhold til naturen, uden at det er således til for en dualisme, men at man kan se sig selv på ene side som enhed med naturen, og samtidig som noget, der er mere andet end naturen. Det er noget helt hævdet op. Det er så det store projekt i hans åndsfilosofi, at det er ikke
længere bare reelt mulighed, de her med at gøre. Men det er det, som vi har at gøre med, som må være absolut nødvendighed. Så hvor udtrykket absolut nødvendighed, hvor kommer det så til at passe hos en? Ja, det gør det i forhold til det absolute selv. Alt andet er i sidste ende afledet i forhold til det. Alt andet, selv de største historiske begivenheder af forskellige art, det er noget, der ligger inden for det, og som så kan siges at være reelle muligheder. Og mange af de ting, vi overvejer, det er det her plan, de formelle muligheder. Men selve det, at vi har en verden, at denne verden ikke er fuldstændig ustruktureret, at denne verden også peger hen imod en natur, og der må fremkomme en ånd, det er noget, helt vil hævde, at det er noget, som i sidste ende, dem, der forstår begrebsmobilen, må kunne se, at sådan må det være. Og når vi har indset det, jamen så er det klart, så når vi så skal gå ud og se på verden, så skal vi lede efter sådan noget i den reelt eksisterende verden. Og ikke blot blive på det her rent formelle plan. Og derfor kan Hegel også selvfølgelig i sin religionsfilosofi have sympati for det ontologiske gudsbevis. Ikke fordi det ontologiske gudsbevis er købet sådan i den traditionelle forstand, men fordi han vil kunne skelne imellem på den ene side, når vi snakker om det absolute og forholdet mellem eksistens og så prædikaterne der, og så det vi har at gøre med, når vi er på det formelle plan eller på det reelle plan. Kant bliver på de her niveauer, og derfor må han selvfølgelig afvise det ontologiske gudsbevis. Og det gælder i øvrigt for filosofer efter Kant, med undtagelse for eksempel her Hegel, og nogle ganske, ganske andre, som så også er fuldstændig marginaliseret i forhold til en moderne modallogi. Men for Hegel, der er pointen så den, at det er en forstandstænkning. En forstandstænkning, som i modsætning til den spekulative tænkning, ikke kan se, at vi overhovedet ikke kan have nogen af disse distinktioner, uden at vi har en absoluthed, som så i sidste ende udmønter sig i det absolutes væsen, der igen udmønter sig i, at vi må have forskellige former for væsen, og at dette væsen, det må fremtræde. Tak til dig. Vi holder lige kvarters pause indtil klokken halv. Og så bagefter, så vil Poul og Jørgen udføre en dialog, ligesom Kajsa gjorde det. Og så vil vi... Så jeg vil sige, ja Jørgen, nej Jørgen, ja Jørgen. og efter det, så kan I få lov at stille nogle spørgsmål til det, vi har hørt i aften. Det er godt. Baren er åben igen. Ja, så tror jeg, vi vil overlede ord til jer. Så hvis I har nogle spørgsmål, kan I stille dem til Poul og Jørgen. Eller Jørgen. Nå, Jørgen. Okay. Kom med, jeg skal sidde ned, men det er ikke... Ja, men det kan min ryg ikke holde til på. Så må du stå. Jeg kunne krydde det. Du må ellers gerne sidde. Så måske ikke over den bil, men ikke, så skal man have et eller andet, man kan krydde skjul. Jeg har et spørgsmål til William Kirkegaard. Kan I uddybe hans kritik af Hegel? Altså, så er der noget, han ikke har læst, men han må have noget mere at have i. Det kan jeg godt prøve på. Vil du gerne svare på det? Så svarer du på det rigtige svar bagefter. Altså, Søren Kierkegaard har jo skrevet en bog, som hedder De filosofiske smuler. Og i De filosofiske smuler, der er der et mellemspil. Og i det mellemspil, der er Kierkegaard inde på disse her modalitetskategorier, som også helt er inde på, men hvor Kierkegaard altså har den opfattelse, at der er altså ligesom forskel på, om man bruger begreber logisk, eller om det her noget med virkeligheden at gøre. Og det betyder altså også, at Kierkegaard vil for eksempel kritisere sådan noget som det ontologiske gudsbevis. Så det gør han stort set ligesom Kant har gjort, ikke? Altså nemlig ved at sige, at der i et eller andet begreb altså ikke ligger noget om dets eksistens. Ikke? Altså det kan man ikke gøre. Og det kan man sige, hvis man så var helt, så ville man jo altså slå tilbage her, fordi vi kan have de her modalitetsbegreber sådan at forstå, at Kant ikke
forstår dem logisk, men at han ved mulighed mener noget, som kan forelægge for den menneskelige sansning og erkendelse, ikke? Ved virkelighed, der forstår han, at det faktisk foreligger, og ved nødvendighed, der forstår han et eller andet, der er forbundet med det ved hjælp af nogle love. Altså kort sagt, hvis skal jeg jo ikke demonstrere med en øl, ikke? Men altså, hvis jeg smider den her op i luften, ikke? Så vil der ligesom være nogle love, som med nødvendighed gør, at der sker bestemt ting med den. Og det er jo så en punktering af nogle ting, og det er i hvert fald en kritik af helt på lige det her punkt. Det kommer til det rigtige svar. Ja, det var i hvert fald længe til det, du siger. Kierkegaard diskuterer modalitetsstudier dels i mellemspillet af de forskellige modaliteter, og så dels i sygdommen til døden i starten, hvor han opererer med at det han kalder for synteseniveauet i cellen. Og terminologien er lidt forskellig, men jeg vil hævde, at det egentlig er et kohærent måde at opfatte tingene på. Det, der er afgørende, det er, at hvis du ser det fra en helt synsvæg, så bliver Kierkegaard her på det niveau, hvor der opereres med formel og reel mulighed. Og det betyder specielt, at han, grunden til, at han har mellemspillet, det er, fordi han diskuterer, om der er en eller anden form for nødvendighed i historien. Og så lægger han op til, at der er ikke nogen nødvendighed i historien. Der er noget sådan, at hvis du har et eller andet, så bliver det til af en grund. Grunden her bliver brugt meget bred betydning, hvor det så også omfatter udtrykket årsag. Så hvis du har et eller andet i historien, og herunder også din egen historie, så har der været nogle grunde til det. Og hvis det er naturen, så er der en eller anden form for lov. Logisk sammenhæng, men som også vi finder hos Kant. Men spørgsmålet er, hvor kommer så det her fra? Ja, det kommer jo så fra nogle andre omstændigheder. Og så han siger, og der er han jo nærmest før kantiansk, næsten som at læse hos Thomas, der taler han om, at når vi så går tilbage, undskyld, det var meget forskelligt, det var ikke grund, at det er en årsag, og ikke er en grund, hvor grund bliver reserveret til det logiske. Så alt bliver til af en grund, af en årsag, og det har så igen årsager, og til sidst så ender det i en fritvirkende årsag. Denne fritvirkende årsag kan så enten være en person, som starter et eller andet. Altså jeg kan for eksempel gå tilbage i mit liv, og så kan jeg så sige, at på et eller andet tidspunkt i mit liv, der foretog jeg et valg, og på kraft af det valg, der blev jeg blev så skyldig. Og derefter må jeg så forholde mig til den skyld her igennem mit liv. Og det kan jeg gøre på en moralsk måde, jeg kan gøre på en religiøs måde, eller jeg kan selvfølgelig også bare glemme, at det hele er der sådan, og så kan jeg jo hellere blive sådan mere æstetisk i min indfaldsvinkel. Men det afgørende er, at der er en frit virkende årsag her et eller andet sted. Jeg er ikke sikker på, at helt egentlig ville være uenig i den betragtning, men der, hvor han ville være uenig, det er, når Climacus går videre og siger, at enten er det en relativ årsag, eller også relativt, hvis jeg siger, at der er nogle altså andre årsager, og der er omstændigheder, hvor denne fritvirkende årsag virker, som det gælder for hos os mennesker, og formentlig også englene. Men når han så kommer frem til en absolut fritvirkende årsag, det der jo der ligger i det, det er, at denne absolut fritvirkende årsag, at det selvfølgelig skaber Gud. Og der er en stor forskel hos den tradition, som Climacus står i, og så den, som helt ligger op i. Fordi hvis du opererer med, at der findes sådan noget som en fritvirkende årsag, så betyder det også, at vi har en guddom, som så er selvberoende. Men at om denne guddom så i øvrigt vil skabe en verden eller ikke skabe en verden, det er op til gudens fritvirkende årsag. Den er absolut. Og det er jo lige præcis det, som Spinoza reagerer imod, og det er det, som Hegel reagerer imod. Altså at det hører med til Guds væsen, at Gud må fremtræde. Hos Spinoza fremtræder Gud som verden i alle de forskellige former for essentielle former, verden har, hvor vi kender bevidsthed og rummelighed,
og så fremtræder han i forskellige modifikationer. Og det kan han ikke lade være med. Der er, Gud er ikke en frit virkende årsag. Gud er fri, fordi han er jo overensstemmelse med sit væsen, og udfolder sit væsen fuldt og helt. Men han er ikke en frit virkende årsag. Der er ikke noget brud på den form for kausalitet, som man lægger op til, når man taler om en frit virkende årsag, i betydning en teistisk skaber Gud. Og hos Hegel er det jo så sådan, at vi har, at det absolute overtager sig rollen fra substansen, den her verdenssubstans hos Spinoza, og bliver nu til noget, der ikke selv har en bevidsthed, uafhængig af den bevidsthed, der er hos mennesket, men så kommer Gud til bevidsthed om sig selv igennem mennesket, specielt igennem filosoferen, og specielt igennem Hegel. Men hvorimod hos Climacus, der opereres der med, et gudsbegreb, der kan være en absolut fritvirkende årsag, og derfor også noget, hvor der ikke kræves det, at væsenet må fremtræde. Og da væsenet kun må fremtræde, hvis vi i sidste ende har det her, der er absolut, for ellers er hele det der system, altså hvis det er så at sige fundamentet for det, det er noget, vi finder hernede. Og der skilles vandene virkelig hos dem, og det gør det igennem hele forfatterskabet i forhold til forståelsen af, hvad det er for en guddom, det er med at gøre. Derimod er her Kierkegaard langt mere hegeliansk, hvis vi ser på altså noget som historien i enten eller anden del hos Cæsar Wilhelm. Der opererer sig næsten en hegeliansk forståelse af, at historien den udfolder sig i overensstemmelse med en eller anden form for tendens, der er. Det er på mange måder en hegeliansk historiefilosofi, han der tager. Det bryder Kierkegaards synonymer Climacus og senere Anticlimacus i sygdommen til gengæld. Fordi det er det, at hvis det er sådan, at det sidste ende starter i en fritvirkende årsag, jamen så må man sige, så er vi over i retning af noget, hvor vi er nødt til at sige, at det er tilfældigt, det er ikke nødvendigt, at det her sker. Det kunne godt have været anderledes. Der er ikke alene formelt, der er også reelt en anden mulighed. Den mulighed bliver ikke lukket af, at det absolute, så at sige, må være på en bestemt måde. Derudover, det er den ene ting, og den anden ting er selvfølgelig, at hos Kierkegaard, der er ligesom to aktører, der er denne her absolutte fritvirkende årsag, Gud, og så er der individerne. Hvor hos Hegel er der i sidste ende kun én aktør, og det er det absolutte. Som så til gengæld må manifestere sig gennem mennesket. Men hos Kierkegaard er der også den der tanke, at den normativitet, vi har med at gøre, og den virkeliggørelse, der skal være, det skal være en virkeliggørelse af individerne. Det betyder, at han har den fuldstændig vanvittige opfattelse, at hvis ikke både Jørgen og undertegnet, så slet ikke tale om jer, at vi alle sammen participerer lige meget i det absolut, men så vi alle har en mulighed for at nå frem til salighed. Så kunne natmanden mene. Og helt meget mere realistisk, vil jeg lægge op. Det bedste, vi kan være med på, det er at være med på en lytter hos det absolut. Altså, vi kan så at sige gribe an i den sammenhæng. Og hvis vi så engang, altså, de heldige er altså, i historien, men vi er på de gode, vi er så på de, så sige, på de lange stræk, de korte stræk, hvor det absolute ligger og daser i solen, mens der er andre, der lever under 30-årskrigen. Det er noget, der absolut må igennem. Ikke? Det er ikke sjovt, fordi de lever på det tidspunkt. Det er meget skækkere, når man kommer noget længere ind. Og der vil Kierkegaard sige, jamen, der må også dem, der var under 30-årskrigen, de må basalt se til det essentielle i livet, hvor de har lige så mange muligheder, som vi andre har. Hvor vil ikke blive lige så lykkelige? Lykke heller ikke det essentielle. Men på nogle andre områder, der må vi sgu lige. Ellers få natmanden inde i livet. Hvorefter hele min svar, jamen, du kan få en individuel mening, men det er ved at blive en del af din sædelighed og din tid, at blive en del i systemet af det absolutte svin. Det andet, det er hybris. En lille kommentar med jer. Altså i efterskriften til smuglerne, som også er skrevet af Climacus,
der har Kierkegaard jo, og det er altså der, du finder de der ting med professoren, bor i Løvehytten og så videre. Nej, han bor i et hundehus. Ja, jo, det kan godt. Ah, det er værre. Det er værre. Altså kynen kan jo nok synes, det var helt tilfreds. Det er ikke, fordi kynen gør i klassisk forstand, så finder det absolut ingen i sig selv. Ja. Men i hvert fald der bliver repræsenteret en antropologi, som siger, at mennesket er i vorden. Og det er altså noget med, at mennesket er i tiden og under tilblivelse osv. Og det er altså en af grundene til, at mennesket så tit ikke rigtig kan forholde sig til sådan en absolut sandhed, men er nødt til at forholde sig til etiske eksistentielle sandheder, og at alt det andet, matematikken osv., det er ligegyldigt. Det er en ligegyldig sandhed, og det er historisk viden, og det han kalder en approximationsviden, ikke, som strengt til at betyde noget. Ja, jeg har et spørgsmål, eller tak for nogle gode oplæg, men et filosofi-historisk spørgsmål, som måske er mest til Poul. Om du kan sætte et par ord på, at når du fremlægger sådan Hegel som sådan meget aristotelisk og gennem det aristoteliske begrebsapparat, er det så mest et udtryk for, at du synes, det er en pædagogisk frugtbar måde at gå til Hegel, eller er det et udtryk for, at Hegel også forstod sig selv som aristoteliker? Eller altså for eksempel Jeg vil sige, at han er selvfølgelig modificeret aristoteliker. Der er masser af ting, hvor han ikke er aristoteliker. Jeg kom ind på noget af det i foredraget. Altså, for Aristoteles, der er det Aristoteles interesserer sig for, det er en substanser i den livsverden, vi møder. Han har aldrig rigtig udfoldet noget begreb om verden. Han har det ud, der har været i de der meget kryptiske bemærkninger i metafysikken. Det er lambda, ikke? Ja. Hvor vi får nogle herlige bemærkninger, men det er sådan lidt langhåret i forhold til, hvad Aristoteles normalt lægger op til. Og der er helt... Der er han i meget mere i den stoiske og den spinozistiske tradition ved at operere med, at den egentlige substans, det er ikke sådan noget som det her. Det vil være en substans hos Aristoteles. Altså det vil det også være hos Hegel, men det er kun en relativ substans. Den egentlige substans, det vil være det absolute. Og så er øvrigt, hvis man nærmere forstår det absolute, må man så forstå, at det absolute er den måde, der absolut så er substans på, det er, at den er subjektivitet. Og det er der, han så vil adskille, at han mener, at han adskiller sig fra Spinoza. Men ellers vil han være enig med Spinoza, at vi skal have det skift. Det er jo klart et ikke-aristotelisk træk. Det er jo også et ikke-aristotelisk træk, hvis jeg har ret i, at hvor Aristoteles' begreber, kategorier, de mere er baseret på nogle livsverdens erfaringer, og så finder man begrebsapparat, som kan håndtere det, mens Hegel han har i forlængelse af Kants transcendentalfilosofi, så det der afløser så sin Kants kategorilærer der, der er som stadig en helt øjne inden for forstandens område, det bliver så et a priori række af logiske sammenhænge, hvor disse logiske sammenhænge ikke længere rammer forstås som noget, der gælder for vores tænkning, men det er også, hvis det ellers er en rigtig logik, vi har med at gøre, så er det også samtidig en konflikt, der har ontologiske konsekvenser, således at vi kan komme til. Vi kan simpelthen ikke tænke tingen i sig selv i kantiansk forstand, uden at vi må forstå, at tingen i sig selv er en uting. Og at den, hvis den overhovedet skal kunne være, så må den på en eller anden måde fremtræde, og den må fremtræde således, den kan forstås af dem, som den fremtræder for. Men altså det, han forsøger det er selvfølgelig, at han går ud over det aristoteliske. Og det er også det, at han opererer med, at han har sådan en svære, og det var det, Jørgen sagde, det kan man godt sige, det er et platonisk træk hos ham. Dels vil jeg sige, at hvis jeg skulle finde en, hvor det var mest tydeligt, at hele vejen slagt, revitalisering. Så var der Aristoteles, og det passer så igen fint, når det kommer til hans retsfilosofi, at det er den, for mig at sige, det er den aristoteliske polis,
tænkt under moderne præmisser, hvor man havde markedsøkonomi, og hvor vi så alligevel prøvede på at forsøge at have en forsoning i en eller anden form for sædighed. Og så hvis jeg endelig skal det sidste, skal bruge et mere filologisk argument, så har du filologisk gejstet med? Ja. Det var dig, der er helt biblioteket med. Nej. Du tror, du kommer på. Ja, det er det? Nej, nej. I min ungdom havde jeg sådan en stor mappe, så jeg altid slæbte en masse ting med. Så læste jeg et sted, at dem, der ville noget i livet, de havde mindre mapper. Dem, der virkelig var noget til top, de havde nogen, der bar mapper. Så gjorde jeg min mappe mindre. Jeg havde aldrig noget til at have nogen, der bærer den. Det skulle bare være tyskprofessor, ikke? Men hvor har vi... Ja, så mens Poul han arbejder her, ikke, så er jeg så pligt. Altså, tog faktisk fejl, da han sagde, at logikken var Guds tanker før skabelsen. Ja, det er faktisk ikke, der står. Det er faktisk, at det er Guds væsen før skabelsen. Det er Gud selv, ikke? Og der er altså det ene eller anden under i slutningen af ens encyklopædi. Der kommer han med et citat på græsk, som er hentet fra Aristoteles teologi. Og det er sådan en tænkning, der tænker sig selv, som helt har en noget speciel udvikling af, og det ja, han udlægger det ikke, men nu formoder han har det. Og det vil sige, det er helt et eller andet sted set sit forbillede i den måde, at Aristoteles tænkte på. Altså helt logik skal også være tænkningen, der tænker sig selv. Og den forstand lige med gulde, som han ikke snakker over. Han siger også noget helt andet. Han siger også, at logikken er en Schattenreich. En skyggerige, det er faktisk ikke den realiserede virkelighed. Så altså, der er nogle forbindelser, ikke? Og hvis man går ned i det her med modernitetskategorierne, så har man tidligere samtidig sagt, at han begynder med noget Spinoza, og så går der noget Aristoteles, og så går der noget Kant. Der er ligesom tre steps, ikke? Men der er altså også argumenteret en hel masse for, at det alt sammen er Spinoza, og det er alt sammen Kant. Og der ligger altså en eller anden utydelighed i forhold til ens brug af filosofihistorien, fordi han mener sådan set, at der er ikke tilfældige tanker i filosofihistorien, det er nødvendige tanker, og derfor har de en eller anden logisk betydning, men når de skal ind i hans fremstilling, så kan man altså ikke sådan bare lige være sikker på et eller andet. Og der ligger jo altså i det, den kæmpe store ulykke, som overgik Hegel, nemlig det, han var født og levede efter Fichte, og Fichte havde en idé om, at filosofien skulle være en fremstilling, altså direkte af tænkningen. Og det betyder altså, at der i hans hjerte, værst i filologien, stort set ikke er referencer, der er stort set ikke retorisk tekster, som ligesom kan forklare, hvad han nu er i gang med at lave. Det er lidt flinkere med at lave nogle anmeldinger i logikken, men det gør altså, at han er grundsvær at se i kortene. Det kan være nyttigt at prøve at gøre det. Men det er klart, at jeg siger, at han er en reaktivering af Aristoteles, så også i forlængelse af det, du der siger, jamen altså, der er alle de andre er der også. Altså, det er det, jeg synes er spændende ved logikken, at der er så meget, det hele er næsten, at jeg forsøger at have på en eller anden måde at tage op. Det er jo noget sludder, det der med filologien. Det kommer jeg også til at tænke på, jeg er træt i dag. Det er aller sidste, han skriver i encyklopædien. Jeg overlader til dig, Jørgen, at læse op. Det er fra Aristoteles Fysik, syg, og det er altså netop der, hvor vi har det her om Gud, og det kan man jo så sige, at det er han lige fra, at han helt uden kommentarer i øvrigt bare sætter det ind. Det kunne man jo sige, altså kan vi i højere grad, så at sige, bøje der fra mesteren, end at gøre det, ikke? Der findes et billede af Hegel, hvor han sidder med noget lignende en lathue, de er nok sådan cirka hans stoffer her, ikke? Og så sidder han ved et bord, og så er der en lille masse uordentlige papir i reolen bagved, men det bordsben, der er der sådan et stort
et stort værk, og det er en tvivlsom Stefans udgaven fra 1500 Hvidkål af Aristoteles Metafysik. Den bog, som helt mente mest af alt fortjente at blive læst. Og så lige til, vi er altså i Aristoteles Metafysik på ETA, ikke? Vi har diskussionen af modalitetskategorierne, som på den første kanale, men der er det ikke, og det er noget jeg siger, men det var sådan lidt emne i græskemsfri med dejkerne og sådan noget. Og fordi han netop har den her aristotelisk baggrund, er det meget pædagogisk at forhindre til starten. Ja, det er sådan. Det er jeg vist. Det er meget sjovt. Personligt, og det er et subjektivt spørgsmål, men hvad synes I? Jeg er overbrugt, at man kan bruge helt mest til i dag. Der har været Marx og Horkheimer, Adorno og Habermas. Håndet og så videre, der har været meget på Hegel. Og Hegel er ved med at udvikle sig, synes man sådan gennem historien. Men altså sådan, hvad synes man kan bruge Hegel mest til i dag, udover det trick Hegel selvfølgelig selv har skabt med, at ånden altid på fremtrædet. Jeg vil godt prøve at svare, så giver du det rigtige svar bagefter. Jeg har et meget nedslående svar på det der. Altså, jeg har brugt ret meget tid på at læse Hegel og et eller andet sted, så har jeg da også en vis veneration og beundring for ham. Ikke? Men altså, det jeg måske er mest veneration, og det er måske hans logik her, ikke? Den har jeg altså et eller andet sted svoret, og det vil jeg aldrig mere bruge tid på at læse. Og det er, altså, ja, Paul han havde ruse, da han hørte, der kom en hel del her, ikke? Fordi der var fremdriftsreformen, det var jo institutlederen siger. Nå, undskyld, jeg skal gå lidt videre med de her, ikke? Bare vi holder dem fast på den her måde, så de tager et par eksamener i ny og næste. Så går det nok. Men det er ikke gået ud over os, ikke? Ja. Men det jeg i dag synes er mest interessant hos Hegel, det er sådan nogle af hans, ikke er ham selv forfærdet af værker, hans æstetik, hans filosofi, historie og den slags, men der er nedslående ting ved det. Og det gode i det, at helt i disse værker, som er altså hans forelæsning og udgivet efter hans død på grund af mange mærkelige ting, at han viser sig sådan set, at han er en, der forstår at forholde sig til et dybt og rigt stof på en, som en meget indtrængende læser, som kommer virkelig dybt ned. Og han gør det faktisk meget frit af en eller anden form for skematik, ikke? Altså, jeg er alle sammen her med det her med tese, antitese og syntese, som alting skal gå op i, ikke? Det er altså ikke helt, ikke? Og han er meget fri i forhold til det, selvom han måske har nogle andre begreber, som man kunne oversætte i samme retning. Jeg er græsk katolsk med det der, ikke? Men i virkeligheden, han kan sætte sig ind i stof på en interessant og fri måde. Hvorfor er det så nedslående, ikke? Det er fordi, hvis man begynder at rode i det filologisk, og det kan man gøre i dag, fordi mange af hans studerendes kladehæfter, ud fra hvilke disse værker i virkeligheden blev etableret efter hans død, ikke? Der findes nogle af dem, der står sgu ikke det samme i dem, som der står i helt berømte forelæsninger. Ikke? Og jeg har flere gange blevet taget med bukserne nede der. Jeg fik lov til i en forening en gang at holde et foredrag, og de skulle have et arrangement om Hegel og sofisterne. Og så tænkte jeg, yes! Det tager jeg. Jeg ved, at han har skrevet et fint lille stykke om Gorgias. Så gik jeg hen og studerede det der stykke om Gorgias. Jeg skulle holde mit foredrag for hinanden, ikke? Og så vidste jeg, at det var bare en derovre ikke særlig god parafrase af Sextus Empiricus' skrift, og så var der nogle ganske gode henvisninger til skrift af Pseudo-Aristoteles, som man nu mener, at Sextus Empiricus har skrevet af efter. Ikke? Og så nogle ganske få bemærkninger. Ikke? Så tænkte jeg, nu gode råd dyre, jeg kan ikke holde fordrag på det her grundlag. Ikke? Så må jeg sige, hvad noget med, han har at sige om sofisterne. Og der er en masse at sige. Søren Kierkegaard har skrevet voldsomt af fremme i sin disputats. At man skriver om Sokrates tid og liv og sådan noget, det er helt genfortalt for ungdom, men på en begæret måde, som vi andre godt kunne være misundelige over, at det ikke på det niveau. Men jeg måtte også ind og kigge på, hvad altså andre filosofihistorikere på det tidspunkt mente om Gorgias og med og bredt om sofisterne. Men det viste sig, at der er dannet sig en eller anden tradition
hvor man altid gav det der referat, som helt også er givet af Gorgias, med tiden mere og mindre, mere filologisk godt og langt bedre end Lenin havde gjort. Til gengæld, så var der en lille stor forskel. Vi var alle de andre og fordømmende over for sofisterne. Men helt ikke er fordømmende, fordi han anerkender dem som seriøse tænkere. Både Protagoras og Gorgias. Og derfor var der noget interessant i det. Men hold kæft, hvor var det dog leder efter noget halm, ikke, som man kunne give. Nå, det er høster, kunne vi. Ja, okay. Har du noget godt at sige om det? Det er lige. Så skal jeg trække. Jo. Du har også drukket øl. Siger du? Du har også drukket øl, og de har optaget lidt. Er det ikke sådan, at man lige gør? Til mor og far, det er jo. Nå. Det første, det er, at netop alle dem, der du nævner, at der er det godt at holde dem op imod hende. Fordi netop hvis du giver sådan et eller andet ud af hende, som for eksempel herres slaveforhold, som er blevet testet igennem, under forskellige former, jamen, jeg skal bare se bort fra, at det så også er blevet misforstået formentlig på nogle sammenhænge, når vi diskuterer om, er det her virkelig noget, der foregår mellem to bevidstheder, eller er det sidste ende primært noget, der foregår i en bevidsthed og alt den slags. Det er ikke det, jeg vil ind i. Men det centrale er, at det indgår i Femogites Leistes. Det vil sige, at det også indgår i en større sammenhæng. Og den sammenhæng, hvis du river den ud af den, så mister det den form for styrke, det har. Og så bliver det til en slags, hvad jeg vil kalde for næsten, en spekulativ sociologi. Det kan være en overskrift for meget i fremføringsskolen. Og jeg vil også sige, at når man så tager Marx, jamen... Altså, det starter sådan set allerede med Feuerbach, og at jamen, i en forstand, så fører de jo den civiliseringsproces videre, som vi har hos Hegel. Men det, der så står tilbage, som Hegel jo stadigvæk har, det er for det første altså et forsøg, måske ikke et vellykket forsøg, men et forsøg på at sige, altså, hvad er det egentlig, der er fundamentet for hele, hele den her forstandsting, hvor set fra en hegeliansk synsvinkel vil sige, at der går de tilbage i forstandstingen. Og det gør ikke bare de, men det gør så at sige hele den moderne naturalisme. Og hvis man så siger, at altså, der så overtager nogle træk for hele, og der hvis man så ser hos Marx, der er jo rigtig mange ting fra hans historiefilosofi, for hele historiefilosofi, der går videre, jamen så kommer der til at være en række spørgsmål, som man i sidste ende, for mig at se, ikke får et rigtig godt svar på. Man får ikke, altså, hvor kommer i sidste ende hele det der apparat fra? Jeg har helt et forsøg på at svare det. Og hvor kommer så i sidste ende forholdet mellem naturen og ånden fra? Der har helt et forsøg, formentlig et falsk forsøg, men har dog mindst et forsøg. Altså et eller andet sted, hver gang vi afliver Gud, og vi afliver, og det vil sige, hver gang vi afliver, nu tænker jeg igen og resulterer de første principper, jamen, så står de, der er grund til de første principper. Og så står vi tilbage med nogle anden og tredje rangs principper. De svæver i sidste ende i luften. Således er meget af det, der sker der i dem, der så at sige, efter hegelianerne, er den mere venstreorienterede, den venstre hegelianske aftakning, som du også kan tage frem på lidt. Jamen, de bliver som, at bruge et udtryk fra Kierkegaard i hans disputat, altså, de bliver som elverpige, som kan være meget fascinerende og meget tiltrækkende og lokkende, og hvem, helt ærligt, blandt de herrer, der til stede, kunne stå imod. Ikke? Men når man så først prøver at favne dem, så er hun hulbrød. Og det kan helt bruges til at vise, at han kan have kritisk potentiale. Det kan godt være, at man ikke synes, at han har et positivt svar, at det er jo et godt svar. Det vil jeg sådan set gerne følge Jørgen. Men man kan bruge ham som en slags, kritik tilbage. Godt, hvis du tager det her, hvad har du så egentlig at sige til alt det her? Det vil sådan ligesom være det første.
Det andet det er, og det er nok i forlængelse af Jørgen, at Hegel han har en lang række spændende analyser. Jeg synes stadigvæk, at hans filosofihistorie, den er værd at læse i lange passager. Hans æstetikhistorie er også god. Nogle andre steder er ligesom så spændende igen. Men der er steder, hvor man kan mærke, her ved manden faktisk et eller andet, har der været nede i det. Og vi kan jo ikke være enige, men det er en god inspiration. Og så den sidste ting, det er, givet hvor kedelig verden er blevet, så er helt en af dem, som sådan, man kan så sige, slappe af sammen. Altså, det er jo samme grund til, at jeg sidder og jeg har sådan en... Altså min gamle tillærer, han slappede af, at jeg læste oldfuglgræs. Jeg slapper af ved at læse Hegel, eller ved at læse nogle klassikere og filosofiens historie. De tager fejl, ja, men det var dog bare det dog rummet mere spændende. Det er så kedeligt. Men det er klart, det er sidst, måske sidst en meget postmoderne måde at forholde sig til. Ja, det var tre. Jeg har et meget simpelt spørgsmål, som egentlig bare går på. Hvordan kan man forstå det negative hos Hegel? Det udspringer lidt af min læsning af Hegel, Justus Harnacks læsning af Hegel, hvor man prøver at relatere det til sproget, og prøver at vise, hvordan det negative, det som nu, det er. Det er sådan en logisk nødvendighed for at have... Hvad skal man sige, et sprog overhovedet, man er nødt til at have det her. Men jeg stiller så spørgsmålet her, hvordan kan man så forstå det negative som altså en funktion i den dialektiske metode, men ikke blot som noget, der modsiger, men dets eget, hvad skal man sige, status, hvis I forstår mig ret, som eksistens, altså hvor, hvad er det, det er i verden, eller hvad er det, det ikke er i verden, eller i sproget. Så det er lidt... Meget simpelt spørgsmål, men hvad er det negative? Du svarer på det. Jeg ved det ikke. Det ved vi virkelig ikke. Men når nu kommer fra skade, og jeg siger dialektik, nu kan jeg altså ikke huske min børnelærdom, ikke? Jeg mener, det tit betyder sådan en 3-4 ting på sjæl, ikke? Altså, der er den der skeptiske ting, jeg viste på tavlen, ikke? Ligesom, hvis du siger ja, så siger jeg ja, ikke? Altså, hvis det bare er en påstand hos dig, så er det jo ikke fint at bare også påstå det, ikke? Men det kunne også være, at de ligesom henviser det et eller andet, ikke? Hvis jeg så kan henvise til det samme, og det bliver min svar, ikke? Så er jeg en eller anden fri mand. Det har måske noget med dialektik at gøre, ikke? Så er der den måde, han kører frem på i fænomenologien, hvor han taler om genstande og bevidsthed og nye genstande, der udspringer af det osv. Jeg har også et system på det. Så er der i logikken er der det her ophævningssystem, altså at noget bliver negeret, men det bliver også bevaret, ikke? Og ligesom løftet op på et højere plan og den slags ting, og hvor i logikken er der også en hel masse omkring forudsætninger og sådan noget, det gør jeg for her. Men der er altså også i hans filosofihistorie, der er der sådan set en model, som er interessant, hvor han siger, at for eksempel gamle Clemenius, han siger A, og når han siger A, så siger han også ikke B. Ikke? Senere for eksempel, han vil ikke nøjes med disse ting, men han vil ligesom drive ikke det til en kontradiktion. Jeg ved ikke, hvad jeg står ovenover med. Men hvor han så fremhæver det godt, for at han sådan set både siger, og så siger han altså også af, og det betyder altså på en eller anden måde, at Hegel mener ud fra nogle endelige tankebestemmelser, som han hævder, at disse her idealer har indset, at det vejer sig om i filosofien. Disse tankebestemmelser, der kan man så længe de endelige altid generere modsigelser, som så igen gør, at man kan betragte det ud fra altså et højere plan. Altså for eksempel, hvis det nu er et eller andet
det er sandt med syg og sådan noget, så er du måske happy på et tankemæssigt emne i nu. Jeg ved sgu ikke, hvor meget der ligger i den her måde at tænke på, men et eller andet sted, det er dog at tvinge tanken i stykke vej, ikke? Og se, hvad kan den, hvor kan den briste, hvor det er. Og det gør han, men altså, jeg vil sige, ordet dialektik er et overdrevet ord i filologiens geistes, der forekommer det 21 gange, når man har haft en computer til at hælde det. Der er en 2-3 steder, hvor det betyder et eller andet prænant, ikke? Og alle de andre steder, der er det sådan et eller andet. Ikke? Og i dag er det jo, eller har været i hvert fald, et bekvemmelighedsord, ikke? Og den der type med, at det, den her sag, den er sgu altså lidt mere kompliceret, end du sikkert kan forstå, og jeg er i stand til at forklare. Altså sådan et eller andet retning. Altså, det er bare været stået i mange år en joker, ikke? Læsningen af hele dag er ung, og den var meget, meget vanskeligere, end den er i dag. Og jeg ved ikke, om det var marxismen, eller om det var de tyske helt professorers skyld. Men det var altså fordi, at man endnu dengang ikke havde opdaget helt faktisk, at en diskutering tænker. Man tager synspunkter op, som folk siger, og så diskuterer han lidt, prøver på at se, hvordan kan man trække det synspunkt inden for det egne rammer. Og så efter det, så mener han så, at han er berettet til ligesom at sige noget mere, men det var meget svært at læse helt dengang, og det var det blandt andet, fordi at han blev antaget at putte nogle fantastiske ting med den der dialektik-dimse, som ligesom gjorde tanken bare kørte af sig selv, og der var ikke nogen indsats fra helt side, eller tilsætning, eller hvad man nu kaldte det. Og det gjorde også blandt andet sådan en bog som Femologisk Geistes, hvor han begynder med sådan det essentielt umiddelbare, og så meget hurtigt bliver det beriget mere og mere. Pludselig så snakker vi om geist, og sørger man ikke, om vi får et langt excerpt fra Sofokles' Antigone, ikke? Altså det ser meget dialektisk ud, men det er excerptet. Det førte jo til, at mange mente, det måtte være noget snyd, det var faktisk mindt i 150 år nærmest. Bogen gik over på midten, og to ansatser, og jeg ved ikke hvad, men gud nej, det tror jeg ikke. Men man havde ikke indset, at der kunne jo, ja, han hævde nogle kaniner ind udefra, som han brugte til at demonstrere sin pointe på. Men det der er sket i henlæsningen, det er sådan set, det blev lidt nemmere at forholde sig til ham, fordi han er lidt gud, altså. Kun Guds tanker. Da jeg sidste blev student, så fik vi alle sammen sådan en lille bog, hvor der var et skudsmål for os. Det var nogen fra klassen, der havde det. Der var nogen, der fik en ret rov beskrivelse. For eksempel min kammerat Nissen, hvor der stod Nissen, spirende skægvækst og knallert med rentræk. Og det er måske ikke det mest flatterende. Om undertegnet, der stod der så, at jeg havde et motto, der sagde, hvorfor sige noget enkelt, hvis jeg kan forklare det bedre. Og så havde jeg også en anden ting, det var, at jeg havde, at Poul har... Den har jeg hørt ude i byen. Så havde det næste, det var... Poul, han har aftalt med de fleste kendte forfattere om at omskrive deres værker. Det er nok lidt overdrevet. Men når jeg læser, altså når jeg sidder hele, så vil jeg gerne have lov til at være redaktør. Og det er så i forlængen til mig, jeg vil gerne vide, at jeg fjerner alt det, han snakker om dialektik. Inden hos Kant kan man se, at det giver nogenlunde mening. Hos Platon og Aristoteles, der er en retorisk tradition, der synes, det giver rigtig god mening. Men helt, altså han siger ikke alt det snudder, man har forbundet med dialektik sidenhen. Altså specielt det der selvfølgelig med tese, antitese, syntese, det er der ikke. Men han er heller ikke uskyldig i, at man har sagt alle de her forskellige ting. Han lægger op til det på forskellige vis. Og så vidt jeg kan se, så er det i aller fleste tilfælde ekstremt kontraproduktivt. Jeg har nemlig et forbud mod at bruge ud af dialektik, hvis man skriver en afløsningsopgave. Så altså den...
Ja, en gang imellem kan man rekonstruere det, sådan, så det ikke er fjollet, det der står. Men det er, jeg tror dybest set, at han ville have stået bedre, hvis han ikke havde tænkt det. Og man tænker, at han havde tvunget læseren til at gå ind, netop som Jørgen siger, og se, hvad er det så, der sker her på det her sted. Og en gang imellem er der så nogle træk, man kan genfinde. Men et eller andet opererer med, at der skulle være en eller anden form for metode. Det siger han jo også selv, der ikke er. Og alligevel snakker han om en dialektisk infiltrering. Det havde været bedre, om det ikke havde stået der. Hvis man skal prøve at sige noget positivt omkring det der med det negative, der han har, så vil jeg nok tage det sted, hvor han taler om modsigelsens grundsætning. Altså en af de ting, som det er altid dialektiksnak, jeg førte til, det var helt, at han skulle have ophævet modsigelsens grundsætning. Sådan noget, selv man kan også se, når Kirkegaard, han siger, det er noget, stil. Det finder jeg en fuldstændig fejllæsning. Hvis der er nogen, der fastholder modsigelsens grundsætning, så er det. Men det, som han så prøver på at holde fast ved, det er, at netop, at fordi vi har modsigelsens grundsætning, og der så i, selvfølgelig klarest i en dialog, men også i en verden, hvor der opstår forskellige former for spændinger, jamen der når vi til et punkt, hvor enten skal det fuldstændig gå til grunden, eller også må disse spændinger, de må opløses i et eller andet tredje. Altså vi kan tage det i naturen, hvis vi har en uden top, nu kan jeg godt gøre det. Det var kun for ikke at sige det på gulvet. Ikke? Se, der er ikke nogen modsigelse ved, at den står her på bordet. Men hvis jeg nu kører den udenfor her, og vi stadig har Newtons love, så er det en modsigelse. At vi har på den ene side den her, og så det er den ikke understøttet. Jeg er næsten ligesom Anders And-agtigt prøver på stadigvæk at lade den blive, efter vi kommer ud over klippen. Ikke? Så ved jeg godt, at Anders And, han kigger sig ned, og når han så først opdager, hos jer, der er ikke noget grundlag, så skvatter han ned. Ikke? Det vil mange filosofer kunne lære noget af. Ikke? Men her med det her, ikke? Vi er en uholdbar situation, netop på grund af modsigelsens grundsæt. Givet at flasken står her, givet at vi har den tiltrækning, der er her, så skal det ophæves. Og det ophæves ved, at flasken falder ned. Og i den forstand kan man sige, at bevægelse, en overgang eller en forandring en eller anden, ja, det er en ophævelse af en modsigelse. Det kan jeg sådan set godt følge ham i, men meget, meget bedre at gå ind i de konkrete analyser, han laver, og så prøve at se, hvordan han, om jeg kan følge ham i det, eller ej, frem for at operere med, at han bruger en speciel dialektisk metode, eller har et eller andet altså, med, at han har opdaget det negativt og sådan. Det gælder jo ikke bare for hele, men det gælder mere generelt over filosofer, som har ligesom fået enten har ført sig frem med, at de har et eller andet særligt, eller har fået det den markat. Det er ikke korrekt, det vi siger. Hvad er et langt svar for at spille? Jamen, det fik jeg også at vide. Men altså, en ting var bare lige Justus Hartmann. Altså, hvis man er interesseret i sådan en analyseskema, så synes der er et værk af en mand, som hedder Pyram... Spikiller. Den hedder Weithofers, Pyramid, Stegler, Weithofer. Den hedder noget i retning af Hebels analytisk filosofi og sådan noget andet retning. Det var meget kendt og gennembrydende værk for godt 20 år siden, og den kostede en form, kan jeg sige. Men altså, der findes ud over Hartmann der, så, og der er en række mennesker, som har ligesom prøvet på at tage lidt ind med helt fra den analytiske side. Og det er altså skidt noget virkelig godt ved, at englænder og amerikanere har købt og også forholdt sig, om man så måske indlæst til Hebel, ikke? Altså, men før i tiden, der kunne de jo skrive ligesom en person Rocky, og sådan noget, og hvem var idiot, ikke? Men der er faktisk nogen, der prøver på at læse ham i mellemtiden. Og det har altså betydet ret meget godt for diskussionen, fordi at de tyske professorer, som jeg lige antydede før, og jeg skrev meget, de har forholdt sig så respektfuldt til hele, så at de stort set ikke kunne sige noget andet end at gentage deres professorkollegers karakterer. Ja, jeg tror, at vi kan nå et sidste spørgsmål, og så
bare gerne korte lidt med jeres holdning til Hegel. Jeg havde den fornøjelse sidste år og hyppe mig helt år med at læse Ånden. Hvor meget filosofisk skal jeg så ikke trække med, men det var ikke så meget. Men efterfølgende så fik jeg en snak med Claus Brandt, som har oversat, og hvor han var meget enig, men mente, at der var lange passager, hvor Hegel skrev noget, han måske ikke engang til at forstå. Han mente, at natlyset var gået ud. Så jeg tænker bare på, når sådan nogle kender som jer sætter sig så meget ind i det, er der sådan nogle passager, hvor man tillægger ham en stor viden omkring ting, som er meget besværlige og kun ganske få mennesker ved, eller er der i bund og grund også store passager i hans litterære værker, som er det rene nonsens? Altså, nu kan man ikke sige noget ondt om Brandt Østergaard, som har gjort det sådan et stort fortjenstfuldt arbejde, ikke? Men det kunne jo være, hvis man følger din bemærkning op, det kunne jo være, at Claus Brandt Østergaard ikke havde forstået, hvad I skrev, ikke? Det kunne jo også være, at han ikke havde oversat det rigtigt. Det var en grov ting, ikke? Men altså, jeg vil faktisk godt sige, at det var ikke helt i luften, jeg sagde det her, fordi at der er vitterligt mange steder, måske, der er meget, meget, meget svære at oversætte, ikke? Og nogle af dem, jeg har tjekket, der synes jeg, at jeg ville have oversat det anderledes, ikke? Men det kan man jo så... Det ligger også i, at Østergaard er jo ikke filosof. Han har oversat en helvede spændende værker, han er Kant og Hegel og så videre, ikke? Men han er litterat, og han har, kan man sige, litteratets tilgang til det, ikke? Det skal gerne være flot, ikke? Og godt sprog og spændende og et eller andet. Mens vi filosofer er jo tit meget gerne her, de er pinligt tæt på teksten, ikke? Pinligt tæt på den originale tekst, som man kan komme, ikke? Fordi de er nødt til at arbejde med det på det punkt, ikke? Og jeg mener strengt taget ikke, at der findes nonsens hos E. Mere der findes steder, hvor man virkelig kan have svært ved at bryde den op, ikke? Og se, hvad han snakker om, ikke? Men at man samtidig på en god dag faktisk godt kan forstå det, ikke? Hvis man på andre tidspunkter, der må man hellere tage en flaske rødvin, ikke? Og så bare sige, det går godt den første halve time her, ikke? Og så må vi håbe, der står noget godt i avisen, ikke? Jeg vil komme til lidt mere i møde, tror jeg. Der er i hvert fald passager hos en, som jeg ikke har trængt igennem. Og hvor jeg sidder og siger, navnlig altså, hvorfor sker det her overhovedet? Er der ikke her tale om, at ordene går lidt i tomgang? Men det kan godt være, det fordi jeg ikke har trængt så strengt langt frem til. Jeg vil repetere på lige nu, på ja. Du kan se, hvad jeg forstår. Altså Adorno for eksempel, han fremhæver i stedet et citat fra Ibsens differensskrift, det er sådan en kritik af Fichte, mest, ikke? Og derfor det er et rent litteratur, det er udgivet frem, ikke? Og det kan jeg sige, det kan jeg altså læse sætning for sætning. Du må korrespondere med Jørgen, når du har de dumme steder der. Ja. Men altså, at jeg ikke siger, at jeg har en god dag hver gang. Altså, her for et par år siden, der var der en gæsteprofessor heroppe, der Kæler, der kommer fra Køln. Køln var indtil for nylig et af de steder, hvor der var i Tyskland sådan et stærkt hegelmiljø. Og han kunne så fortælle om tilbage, altså Kæler, han, det var vel hans speciale, det var ikke noget. Og i kraft af det, så var han også i sin tid, da han var i Freiburg. Der var han assistent hos en professor, en afdød professor, der hedder Marx. Og hver gang Marx han havde et helt seminar, og så sad der og rodede med teksterne, så ringede han sin assistent. De var kommet herover. Og så skulle så Kæler sidde og udlægge det. Og der siger så Kæler til mig, at Marx han ofte henviste til ham. Til Kæler, når Kæler forsøgte at udlægge teksten. Det forstår de jo ikke engang selv. Mm-hmm. Så skulle de have korresponderet, Jørgen. Jeg har et par anekdoter her. Altså, det der samarbejde mellem Marx og Kæler, det kom der faktisk en udmærket kommentar ud af. Jeg tror, det var til kapitel 5 i livsfenologi, og det her Kæler er jeg meget dygtig. Men nu har jeg faktisk gået til undervisning hos Kæler. Lige præcis den tekst, der som Poul skulle udlægge det.
Og nu gik det ikke så godt med den seance, men altså, det begyndte med, at jeg kom ind, det var i Køln, ikke? Jeg kom ind i et stort lokale, som var lige så tæt med mennesker som her. Og så siger Kæler, at han er nødvendig med at udlevere sin undervisningsplan til næste gang, for så er der nok ikke så mange. Og så går der sådan i løbet af det her seminar, som jeg ikke kan huske, om det var et par timer, det var, eller måske var det kun en time. Så går det, at publikum de pludselig kommer sådan løg, det er ham der Kæler. Og så forsvinder de og til sidst så sad der, altså det var så gangen efter cirka, der sad der to studerende, som bare professorens kuffert, og så mig. Der så var gået nogle uger, så var der nok kun de to kuffert der tilbage. Men det betyder altså ikke, manden ikke at sige det. Altså, det er faktisk muligt, men hans form var fuldstændig umulig. Altså, men det kan også være, at han har sagt et eller andet, som Werner Marx ikke kunne forstå. Hvad ved jeg ikke? Altså, Munch kan ikke selv forstå. Altså, Om denne sag, der siges pro et kontra. Ja. Er der ikke noget snart sagt? Pro et kontra skal lige sige. Ja. Tænke på, jo. Retræten, refrænet. Nu nævnte du det selv, ja. Så, hvad hedder det? Vi vil gerne sige tusind tak for, at I kunne komme her. Ja.